For the walking carpet. I lytter til en episode med Filmhulen, hvor vi snakker Top Gun Maverick. Her kommer en lille bid på dagens episode. Og også selvfølgelig spoiler warning. Ja. Det her er Tom Cruises mest indtjenende film mm. på åbningsweekenden og det, nogensinde. Og, og jeg vil sige sådan, at det, ene, det, det er, ikke den, hvor han løber mest. Nej, det er det ikke. Nej, der, for er løb, scene. der er en løbscene. Han ja, får lige <laughs> ja. lov til at løbe igennem skoven. Ja, ja. men ja. ja, de skulle lige hente lidt der. Nej, men det er egentlig bare... Løb for helvede! Det, det, er egentlig bare at prøve at sige det også. Det, det at, faktisk den streak, han har med, at jo længere han ja, løber, desto nemlig, bedre tjener. Ja. Det var derfor, jeg sagde det, Lars. Nå, men hvad har du så at sige, Jesper? <laughs> <laughs> tror oh, jeg. Ja. Det var det første, det var lyden af Tom Cruise motorcykel. motorcykel. der Hvilken er af, hen, to af dem i øh, den her film? Det er ikke to. Nå, på en. <laughs> det var så vildt uh, lydfægt der, så altså. det, det var begge to på én gang. Og Paul podcasten er bragt i samarbejde med Dolby Atmos. <laughs> Nej, han er sgu en, øh, til sin, øh, en af sine mange flyvemaskiner, og så hoppede han selvfølgelig op i sin F-18. Ja. <laughs> og øh, <Okay. laughs> fløj, og øh, så brød han selvfølgelig lydmuren, og øh, det var det, jeg prøvede at imisere. Jeg hedder forresten Morgen Dolberg, og jeg er øh, en, den ene del af filmhulen, som du lytter til lige nu. Den anden halvdel af Lars Dubis Nobom, som i dag sidder på min venstre side, vi <laughs> er ja, Danmarks mest visuelle podcast. Yeah, Folk jeg ved jeg skal vide, hvor han. Jo, men ellers så ved man jo ikke, hvem der snakker, når man sådan hører det i begge hovedtelefoner. jo. Altså, meget vigtig viden. Filmulen skal i dag selvfølgelig snakke om Top Gun Maverick. Tom Cruise filmen. Det er tæt på at være en biografi over Tom Cruise og hans liv. Jo. <laughs> ja, det, det, er, bare fast, ikke helt... Sådan. Den her filmen er bare ikke så vild som Tom Cruise. For han kan faktisk flyve lidt flere fly, end han gør i Top Gun Maverick. Han mm. kan køre på lidt flere, og lidt større sikkert, motorcykler, end dem, der er i filmen. Men vi kan selvfølgelig ikke snakke Top Gun Maverick uden manden på min højre side. Med de solbriller, der næsten matcher Tom Cruise's solbriller. Ja. Jesper Birkemose Iversen. Hej, hej. Nej, var det, var det rigtigt helt navnet? Det var helt vejen igennem rigtigt. Yes. Med, bindestreg. <laughs> ja, med, <Vensborg>. med bindestreg. Med <laughs> bindestreg. det var fordi sidste gang, der jeg kunne jeg ikke huske, hvad du hedder til navn, så bare, der var det bare, bare Jesper. Det var fint nok. Det, <laughs> jeg tænker, det jeg, går lyster, med. jeg lyster på begge dele. <laughs> Nå, det er godt. Er der nogen, der bare kalder, altså der går og kalder dig Jesper Birkemus i Iversen? Nej, ikke rigtigt. Nej, vel? Nej. Det kommer jeg ikke... til at ja. finde <laughs> Vi, Filmhulen, er Danmarks mest visuelle podcast. Og hvis du kunne tænke dig at se noget af det, for beriget dine øjenæbler med noget lækkert guf på din mobiltelefon, på din computer, eller ikke på tv'et. Men det kræver det største setup. Anyway, så kan du hoppe ind på Instagram. Der er vi bare filmhulen. Du kan hoppe ind på Facebook, filmhulen. Du kan sågar også, også hoppe ind på TikTok. Må jeg gætte filmhulen? Hvordan kunne du gøre det? Det ved Nej, jeg ikke der er noget. det øh, den filmhule. Nej, det er bare Filmhulen. Du kan også skrive til os, hvis du har en idé. Hvis <laughs> Dolpe du... Dolpe 002. derfor <laughs> 002. <laughs> bare for at gøre det nemt. Ja. Øh, hvor blev etteren af? Det snakker vi ikke om. Hvis du kunne tænke dig, ligesom Jesper, at være med til et afsnit, og komme med forslag til, hvad for nogle film, vi skal se snakke om, så kan du skrive til os på filmhunden.gmail.com eller skrive smidig en PBR, som står for personlig BSG, på Facebook. Jeg så tror jeg, jeg, jeg vi, håbede, stod, vi kom hele vejen omkring. Jeg håber sådan på, at du vil sige det på fynsk. Kan <laughs> det <var godt. laughs> Og i øh, dagens episode skal der lyde et stort tak til min arbejdsplads, øh, Lokal TV Fyn, for øh, lån og udstyr. Så hvis I er nogle faste lyttere derude og tænker, den her lyd her, den lyder sat, med sprød, så er det fordi, vi låner deres udstyr i dagens Og oh, dem episode. kan I selvfølgelig også finde på YouTube. Det er Lokal TV Fyn. Yeah. Hvis I lytter til det her på farten, så stop lige op, hop lige af cyklen, gå lige ind på jeres podcast-app, og lige se, om I følger os der hvis I ikke gør, så følg os lige. Så får I, hvad statistikkerne siger, den bedste notifikation om, at du burde lytte til, den, til en episode, til en podcast episode. Så gå øh, hen og følg os derinde. Om ikke andet, så hjælper det også rigtig, rigtig meget. Vi skal snakke om Top, Top Gun, Top Gun Maverick. Maverick. Top Gun 2. Top Gun 1. Bare bedre. Måske, det finder vi ud af. Ikke nogen spoiler for afsnittet. Eller er det faktisk Top Gun 3? <tryk> Nej, det <er> <tryk> Åh, oh, jo, jo. Ja, ja, jeg, jeg forstod den godt nu. Ja, jeg forstod tak. den godt nu. Ja, ja, ja. Det var lige en reference til noget, der blev sagt i en kort kommentar, da vi, den der onsdag, hvor vi vender se den til forpremieren. Mm. Alright. All right. Ja, jeg sagde bare, mm", fordi mm. Jeg, jeg er ikke helt sikker på, hvor den mener der. Men. Jo, men det var fordi, det var, <laughs> jamen, du, var det ikke, jo, det var fordi, at du sagde, at, at der var faktisk en Top Gun 2, som var lidt ligesom Titanic. Altså, det er en film, man ikke snakker om, fordi den var så håbløs. Ja, der, og så der, der, er en dårlig. film, der hedder Top Gunner. Top Gun ah. Ja, men det, han har ikke noget med det her at gøre. Nå. No. Nej, men øh, jeg skal nok komme ind på, hvorfor det her det er en træer. Okay. Ja. Men du kan jo lige starte med ja. og bare lige komme med et kort ris ja. af, hvad Top Gun Maverick handler om. Jamen, øh... Og måske også bare lige ganske kort. Ja. Hvad er det, der sådan rent narrativt adskiller sig fra den første Top Gun? Ja, altså rent narrativt, hvad der, hvor den adskiller sig fra den første Top Gun, er bare, at øh, der er et ekstra bump på vejen, når de fuldfører deres mission. Godt lige, du kalder det bum på vejen, men ja. Ja. Altså, der er lige en ekstra udfordring, de skal igennem, men ellers er det den samme film fra start til slut. Altså, i Tom Cruise's virkelige liv, der er det jo bare en onsdag, tænker jeg. Ja, <laughs> en onsdag for fire år siden. Øhm, der skal lyde en advarsel mod spoilers, så hvis du kan se Top Gun Maverick, så er det muligheden for at blive hængende og få spoilet film. Der er, altså, der er ikke nogen grund til at få... få altså, det er jo ikke en film som mange MCU-film, hvor der er sådan en wow-øjeblik, hvor man kan få spoilet noget. Altså det er sådan, filmen er god, uanset om du ved, hvordan den slutter i leg, øh, fordi det er ikke det historien den handler om, det er den oplevelse, det er at se den her film her. I Nordisk Film for at se lidt. <laughs> ikke sponsoreret, men I skal se den der. Netop øh, på grund af den fede lyd, der er jo ikke? Når vi sagde lidt, så har vi Atmos, og der, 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 der gør den her film sig rigtig godt. Fordi den er mixet til Atmos. Så den er jo faktisk, altså for derude, så er den her film, den er lavet til, jeg tror John sagde i vores sidste episode, hvor vi var til forpremiere på Top Gun Maverick, der nævnte John, biografchef ude i Nordisk Film Biografer, Odense, at øh, filmen er mixet i Atmos, og det er den, den film, der er mest skabt til Atmos' lyd siden Gravity. Og Gravity er fra 2014, så det er ved at være nogle år siden. Øhm, det, nej, Gravity er fra 2014, samme år, hvor de begyndte at optage den her film her. <laughs> Snap. Ja, ja, og den her, film, den her film, den har faktisk været på tale eller undervejs nærmest siden 2010, ja. øh, var det første gang snak om, at nu, nu skal vi i gang med det her. Men kan vi godt <laughs> blive enige om, at de har snakket om det her øh, sikkert, nok hver femte år, eller hver tiende år siden 86? <laughs> <laughs> det kan godt ske. Men der var, der var nogle kræfter, der sådan gik i gang med noget historie og noget værk i 2010. Og så skete der sådan ting undervejs hele tiden, som gjorde, at, at, at processen stoppede. Og jeg, så blev den taget op igen. Var en af de ting ikke, at den oprindelige instruktør døde? Jo. Det synes jeg har læst. Det er en af tingene, jo. Ja. Som hvis nok var i 14... 12, Fuck die eller Gravity. Eller hmm. Noget i den retning. Ja. Øhm, jo, det var en af grundene til ja. det. Ja. Men inden, inden vi lige når det til, så bare lige opriset, vi kom fra. <laughs> ja. øh, Lars. Hurtigt, hvad handler Top Gun Maverick om? Yes, uh, Top Gun Maverick foregår 30 år efter uh, den første film, og uh, vi følger vores hovedperson, Peter med Tom Cruise, Peter, man, Tom Cruise <laughs> som, uh, som ikke er kommet meget længere i sit liv. Det er egentlig det, de bruger uh, introduktionen til at introducere ham også for, at det er, at de rammer op, der den er over over über, whatever, der er at op, at alle de her ting, han har opnået i sit liv, men stadigvæk er han en kaptajn og så siger Tom Cruise, jeg er hvor jeg skal være. Øhm, han har det her projekt, hvor de tester det her øh, psykofly, som er sådan et blanding mellem et, et, et jægerfly og et, et rumfly, rumskib. Og øh, da de skal til at lave deres andet sidste test, inden øh, de øh, kan lancere det her fly eller aflevere eksamensopgaven, så bliver det her projekt lukket ned. Og det gør selvfølgelig at Tom Cruise, han øh, bryder alle regler og springer lige en, en del eksamen over og går direkte til hovedeksamen, og består, og ikke rigtig består. Øhm, det her projekt, det, bliver, det ved vi faktisk ikke, hvad der sker med det, men formentlig bliver det lukket ned, øh, men i det, det bliver lukket ned, så bliver han også tilbudt, at vende tilbage til Top Gun, som er den her jægerpilots skole. Den bedste. Den bedste jægerpilots skole, som øh, åbenbart, øh, nu arbejder jeg med tv, vi ved alle, som tv-lyver, altså når vi ser nyheder i tv, de lyver, det er løgn, det passer ikke radio derimod. Hvis de siger noget i radioen, så er det fandme rigtigt. Men øh, skuddet til den anden Jesper, øh, ikke Birke Mose Iversen, men Jesper Pilgaard. Han havde hørt i radioen, at øh, det var en dansker, der var med til at starte Top Gun skolen i sin tid. Så... Cool nok. Nå, men Tom Cruise vender tilbage til den her skole her. og ja, vi er vi også lige enige om, at han nåede jo lige at, at gøre det, han skulle der, da han brød alle regler ja, op. Og så og der, lidt mere. Han, lidt. han, han, han gav den jo lige den der magt 10, som de skulle nå, ikke? Ja, magt 10,3 når ja, og så er han tager op på. For at bevise, at det, de her i gang, i kunne lykkes. Men jeg tror faktisk, at, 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 at nu, hvis det, nu, nu sagde jeg, at man ikke ved, hvad der sker. Altså, flyet eksploderer, så det, ja, <laughs> projektet lukker det, ret meget. Det er der. væk, <laughs> men de gjorde det. <laughs> ja, Men, men uh, der er de her top-class, top-gunner, der bliver kaldt ind, fordi de skal på en hemmelig mission, hvor uh, Iceman, som er uh, antagonisten i den første film, uh, så mener, at Tom Cruise er den rigtige til at lære de her piloter, hvordan de skal Øh, klare den her hemmelige mission. Ja, og det er jo det, forskellen ligger her fra, fra, den første film til den anden film. Det er, at... Øh, du kan bare rette på den, det er. jeg kan bare ret på den, som jeg ved. Det var mikrofonen, vi snakker om. Nå. var det? Det er den store forskel af, det er, at i etteren, der er de bare på skole. Altså, der er de ikke uddannet, eller de er gode piloter, men de skal blive de bedste piloter, ja. og er bare undervisning. Og det er derfor, der er ikke rigtig er nogen handling i etteren, hvilket er det, der gør toeren bedre. Mm. Det er, at de kommer tilbage på skolen med en mission. Der er sådan en indskudt handling lidt til sidst i, I, i den første film. Ja, med nogle, måske ja, russere. Det, det er noget meget pludseligt opstående et ja. eller andet. Ja. Øh, og den her film her, der er de jo så the best of the best, der kommer tilbage til skolen for at blive oplært af Tom Cruise til den her helt specifikke mission. Og derfor har vi i toeren en handling, hvilket for mig gør den meget bedre. Altså, ja. Jeg synes også, altså man kan sige målet i den første film er at blive den bedste i klassen. Målet i den her, det er at gennemføre en en ret vigtig mission som på en mange måder en umulig mission, en umulig mission, gang af to ja. og 20. <laughs> <laughs> en Tom Cruise mission, ja, yeah. en um, impossible. Emission. Hey, oh yeah. yeah. What? Jeg var også, sådan, jeg, vi var lige præcis 30 sekunder for lang tid om det der. Folk, de sidder bare derude, dreng, dreng, dreng. Lad den ligge. Yeah. Efter, ja. I er for sent på den. Det er jo det, mission på tider. Det altså ja, sådan, en umulig mission gange to, gange 22. Dreng, dreng. Stop det. Kommer der en ny Mission Impossible i 2022? ikke i 2022. Først 2023. 23. Afslutning. Der kommer jo der kommer den der Mission Impossible uh, Dead Reckoning, yeah. der kommer som afslutning på Mission Impossible, og som bliver delt op i en part 1 og en part 2. Part 1 kommer i 23, og part 2 kommer i 24. Yep. Fuck, jeg glæder mig. Det gør jeg også. Har I set traileren til den? Ja. Sigt, jeg er faktisk, nej, er ja præcis. Nå ja, træner Nej. Jeg, jeg, jeg har stadig ikke set den rigtige endnu. Nå. Jeg har set den der forkerte, de op med den dårlige lydredigering. I snakker jo dem nu ikke, men jeg synes ikke man kom. Nå, nå, nå. Men, øh, ja, men de, han, de tager så på den her mission eller øh, de træner så de her topgårdere øh, elever på Tom Cruises måde og så følger vi egentlig bare den træning øh, i de her tre uger der bliver skåret ned til to uger øh, i et fantastisk fe, øh, hvad det, pace fra start til slut med nogle virkelig virkelig interessante og velspillede karakterer, Helt som vildt. de her toppiloter. Ja, og så er der en masse bump på vejen, og når de så kommer til den, den endelige mission, så lykkes det, men Tom Cruise bliver nødt til at ofre sig for at redde Rooster, Gooses søn. Goose, som er top Guns Mavericks, Tom Cruise's bedste ven, og flyvemarker, som dør i den første film. Han redder ham, og... Øh, og så redder han ham, ham. Og så redder ham, han, dem. og Så ja. redder ham med de flotte tænder, på dem begge to til sidst. Der er, der er rigtig mange, der redder hinanden på det. Ham med de flotte tænder, det er jo øh, karakteren Hangman, ja. som øh, jo lidt har Icemans rolle fra den etteren. Ikke? Ja. Mm. Ham den lidt for lækre, lidt for selvsikre, øh, har styr på det hele. Manden, som er imod Tom Cruise. Ikke? Og som er bare lidt... Oh, han er også bare rigtig dygtig. Mm. Ja. Godt. Men det var, var du tilfreds med mit resume? Ja, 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 det er <laughs> øh, altså, jeg. Altså, hvis det havde været mig, jeg, jeg er altid meget kortfattet, så har jeg bare sagt, det, det er etteren med en handling, og så som Lars har sagt, bum på vejen til sidst. Så var min første noget, beskrivelse jo er fint med, med med nok, nogle, med, nogle, med nogle flotte mennesker, og nogle store maskiner, og noget, en masse larm. Eller, altså, motorlarm fra fly. Jeg spørger, jeg kunne egentlig godt tænke mig at, at, at smide den lidt over til dig, fordi at du bryster dig jo ved at være personen, der godt kan lide en film, der bare er... Altså, der, det, altså hvad kan man sige? For dig, der skal du bare have det godt med filmen, når du skal synes, den er fed, og så er det egentlig et pæst hvad alle andre siger. Ja. Hvad, hvad er det, der har den? Hvad er det, der er med i den? Og det er sådan set pæst ja. Bare, du synes, den er god. Synes du, det er en god film, og hvorfor? Jeg synes, det er en fremragende film, og det er fordi, at jeg er så underholdt fra start til slut. Og øhm, jeg kan jo ikke lade være med at sammenligne med etteren, fordi den så jeg jo... Altså, det er 12 år siden, jeg så etteren sidste gang. Øhm, og så så jeg den nu her, inden vi skulle ind og se toren, og jeg sad og tænkte, den er lidt flad. Altså, jeg ved godt, der er mange, der elsker den og sådan noget, men jeg synes, den var lidt kedelig. Øh, netop fordi, at der ikke er nogen historie, Øh, og de bare hænger ud på den skole, og den er hyggelig. Altså, det, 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 er nogle hyggelige mennesker at hænge ud sammen med. Øh, men, men, men det blev lidt kedeligt i længden, synes jeg. Og så den der øh, afslutning, der kommer, hvor der lige pludselig ud af det blå dukker en, øh, en mission op, hvor de hiver de her øh, ikke færdiguddannede piloter ud af pilotskolen for at skal løse en eller anden... Øh... Men er det ikke lige blevet? Æh, er det ikke, sådan, ikke står er det ikke, der... ikke nærmest med deres... Jo, det, er, det, det, er tæt på i hvert fald. Men øh, de ryger ud på den her mission, ud i det blå, og som sagt, slås mod nogen, vi ikke aner, hvem er. Mm. Måske russer, måske, måske. ikke. Æ, og så øh, flyver de jo rundt i nogle fantastiske flotte øh, kampscener, også for den gang, men problemet er, at jeg kan ikke... Jeg, jeg, jeg har svært ved at følge med i det. Altså, jeg har svært ved at følge med i, hvem der bliver skudt. Så springer der et fly i luften her, og så tænker man, hvem var det? Var det de onde, eller var det de gode, eller hvem var det? Og det finder vi så ud af, når de lander på hangarskibet, hvem der stadigvæk kommer ud af flyet og tænker, nej, mm. oh, de overlevede. altså sådan er det. Men den her film her, den synes jeg var fremragende, netop fordi at de har fået sat den her mission ind, og at de visualiserer missionen i træningen ved, at de flyver jo godt nok op i himlen, hvor der ikke er noget som helst, men du følger dem på sådan en computerskærm, hvor du kan se de her vægge. De skal hmm. jo flyve ned i sådan en, sl en slugt, hedder det det. En slugt? Ja. Slugt? <laughs> yeah. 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 Det hedder det. trench, vil man jo de, sige yeah. på engelsk. De, de, de skal manøvrere ned i de her øh, gange mellem bjergene for ikke at blive set af de her automatiske store kanoner, der står op på toppen af bjergene mm. til at skyde alt muligt luft, hejs ned. Så derfor skal de flyve lavt, Jeg så tror de det, ikke kan blive op der. Det er 250 fod, eller 300 fod, eller mm. 150, 200. Meget få fod, meget få fod. De flyver meget tæt på jorden, ikke? Ja. Øh, er en de, trench run. Ja, hvor de skal slutte af med at, at stige højt op af en stejl klip, mm. og så ned i et hul, og så skyde et lille bitte, et lille bitte mål target, og det skal de så ramme. Det er derfor, at vi siger at gange to, missionen at impossible gange to. Mm. Fordi det her hul skal rammes præcis samme sted to gange. Først skal de skyde hul, og næste gang skal missilet så ryge ned i hullet til at, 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 at til de her atomvåben, som der skulle være dernede. Hvilket jo er fuldstændig afslutning på Star Wars. Jeg skal godt til du siger det. <laughs> Vi er jo tilbage i A New Hope, hvor de flyver ind i den her lange øh, tunnel igennem, øh, hvad hedder det? Dødstjernen. Dødstjerne. Det er det lidt nemmere for dem der, det er bare lige ude. Ja, lige præcis. De skal ikke svinge så meget. Og så ramme den her kerne her, øh, for at helt smøjt eksplodering. Så det er jo stort set samme mission. Bortset fra her til sidst, så skal de jo så lige pludselig stige stejl, stejlt op. Igen, for ikke at ramme en klip væk, og det er jo så her, at, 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 at uh, Tom Cruise han er jo den eneste, der formår at gøre det under træning, mm. så vi ved jo ikke rigtigt, om de andre klarer det. Mm. Uh, og da de så kommer ud derfra, så har vi jo så den her kæmpe uh, fight mellem Tom Cruise og hans uh, piloter, og en, en, en unavngivlig skurk. skurk. <laughs> ja. Det kommer vi tilbage til, men en, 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 uh, en vigtig point i det, det, er jo, at et gennemgående tema, så noget af det, som de bruger som argument i filmen for, hvorfor de ikke bare kan slås imod dem. Det her det er nogle af de, de, er de verdens bedste piloter, de her, hvor man sådan sidder og kunne, sidde som publikum, sådan, hvorfor nakker de dem ikke bare? Hvorfor sender ikke hele klassen afsted i fly, og så bare nakker dem? Det får de etableret ret godt. der er selvfølgelig de her missiler, som ligesom skal skyde dem, når de ligesom kommer op over, radarfeltet. Men de nævner også det med, at skurkenes, eller banditternes fly, er nyere modeller. Ja. Ja. De er nogle bedre modeller, hvor Miles Tellers karakter er Rooster, vil man sige, det er ikke flyet, det er piloten. Ja. Filmen starter ud med hele det her øh, hvad kan man sige, fremtidsperspektiv i forhold til, at droner er fremtiden, og piloter bliver obsolete eller ligegyldige øh, i fremtiden. Så, så, det er hele tiden det her med, også at, at ham, den ene han siger også, jeg kan ikke huske, om det er, han siger også, at i gamle dage, der, der, var det, altså, der var det ikke nogen problem, fordi der havde vi de bedste fly, men fjenden har indhentet os, og overhalet os nu, mm. uh, så so, so, so det er også derfor, og uh, de implementerer også ret tidligt, uh, eller ja, det er Tom Cruise, der siger, at vi skal ikke miste nogen her, altså det her det er en suicide mission, det, mm. det ved alle, og, uh, og, og Tom Cruise, han går ligesom til jobbet med at sige, jamen der er ikke nogen, der skal dø, fordi at da han så bliver fyret igen, og boss, træder ind og tager over, jamen der, der, der er med det samme, der gør han det til en, umu, altså en dødsmission. Ja, de nævner så godt, at we'll, be sitting ducks, ja. fordi han vil så have, at de netop flyver Præcis. lidt højere op, og for at de rammer den her klippe, som du nævner, Jesper, så ja. som de skal op af for at komme ned af igen. Hmm. Altså, de rammer den lidt højere op, sådan, jamen, så, er vi så kan det nemmere at lade sig gøre det, de skal yeah. gøre. Ja. Yeah. Men inden, inden der lige bliver sagt meget mere, fordi at jeg kunne egentlig godt tænke mig at, at, at dvæle lidt ved det her, for jeg synes egentlig, det er lidt interessant i forhold til det her med, er det en god film? Øhm, og, og fordi du begyndte at lidt om, hvad er det for nogle elementer, der for dig gør det her til en god film. Men hvad kan man sige? Nu afslutter jeg mig selv lidt, men det her det er jo et remake gjort rigtigt, i mine øjne. Øh, og det er derfor at for mig i hvert fald er det her en god film, fordi hvis man bare kigger på, hvad er det egentlig, vi får, det er næsten en en-til-en af, af etteren i ja. forhold til, hvad der sker, øhm, så, så, så der er der ikke noget, rigtig noget innovativt i forhold til, hvad historien og hvad der egentlig sker, det drejer sig om. Øhm, hvad kan man sige? det, det altså Det er en det, er svært for mig at sige langsom film, fordi at der er så meget action med, men man kan sige, at der sker ikke rigtig ret meget i filmen, på lidt på samme måde et eller før, lidt over mærke, hvor missionen ligesom går i gang. ja, der er, og der så er en... Er jo meget længere her. Ja, er altså, ja, ja, selvfølgelig. Altså, selvfølgelig. der er de sidste 10 minutter, ja, ja. og det er bare overstået. Ja. Her, det var jo en halv time, eller ja, noget. hvert fald, ja, Fuld smæk på. Nemlig. Ja. Øhm, og så er der et, et kærligheds... Jeg ved ikke, om vi kan kalde det drama, der er en anden form for romance i en film, lidt, som... Lidt hygge. Ja, ja, lidt hygge i ja. en ellers action packed film, hvor man sidder og tænker... Altså det er jo ikke, fordi der er noget af det, jeg nævner her negativt, men det er bare det samme, vi har fået før, hvor man kan sige, at hvis jeg, hvis jeg skal tage de meget kritiske briller på, og det, det virker som om, den har fået ret meget ros ud, af den tjener i hvert fald af bange. Altså, den får her meget ros Den derude. får mega meget ros Og ro jeg, har jeg. ikke hørt nogen steder, hvor de anmelder den, eller snakker med nogen, som ikke er enige om, at den her den er bedre end den første. Ja, den første. Plus, at det her, er Tom Cruise's mest indtjenende film mm. på åbningsweekenden og det, nogensinde. Og, og, jeg vil sige det sådan, at det ene, er, det ikke den, hvor han løber mest. Nej, det er det ikke. Nej, der, er lige lov, løb, en løbscene. Han får lige ja. lov til at løbe igennem skoven. Ja, ja. Men, ja, ja de skulle lige hente lidt der. Ja. Nej, men det er egentlig bare... Løb for, for helvede. Det, det, er egentlig bare at prøve at sige det også. Det, det ødelægger faktisk den streak, han har med, at jo længere han ja, løber, ja, desto nemlig. bedre tjener det var derfor, jeg sagde det, Lars. Nå, men hvad har du så at sige, Jesper? <laughs> hvad hedder Nej. Men, men, og, og, det er heller ikke fordi, at, at, at jeg skal have det til at lyde negativt. Jeg synes bare, det er enormt interessant, hvordan at man sådan relativt billigt, og nu jeg laver det kan man ikke se det ud, men relativt billigt kan slippe sted med at tjene rigtig gode penge og, og, få så meget omtale for noget, der er... For en genindspilling. For en genindspilling, nemlig lige præcis. Og igen, det er ikke mig, der er kritisk. Det er bare, det er bare for at sige, at det, jeg synes det er interessant. Hold din kæft, Morten. <laughs> Konto jeg, jeg, jeg var Cancel, også, cancel, cancel. Jeg var virkelig også imponeret, fordi at jeg havde jo ikke forventet det. Mm. Altså, nu har jeg lige set etterne, og jeg tænkt, ja, det der, jeg tænkte, nu var sgu meget hyggeligt. Mm. Så det Hvor, bliver ja. to ren sikkert også. Altså, jeg havde ikke forventet at blive så positivt overrasket. Nej. Men altså, der er nogle små ting de gør, som blandt andet det der med at du har, du har en historie, du du ved hvad, hvad, hvad de arbejder hen imod. Det betyder rigtig meget. Så synes jeg også der er altså, Tom Cruise han har jo ikke været så emotionel, som han er i den her film længe. Nej. Altså, der er jo mange scener undervejs, hvor, hvor han står og rørstrømsk, og har våde øjnene, mm -hmm. i forbindelse med uh, guse's søn, for eksempel. Søn. Søn. Nå, vi har overvejet, vi skal tage det på engelsk i stedet. <laughs> det kan være svært nogle gange. Ikke? Guses sol. <laughs> så. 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 <laughs> som han har et kæmpe dilemma med at skulle bestemme over jo. Det er faktisk være en faderfigur for, yeah. på en eller anden plan. Og, og, og han, han har jo øh, to ting imod Tom Cruise, jo, eller Maverick. Det er jo, at øh, han lidt blamer ham for, for farens øh, død, jo ikke? Eller han var i hvert fald medskyldig i det. Øh, og det, at han har været inde og pille ved hans. Øh, fremtidens muligheder ved hæren, ikke? Han har jo mulighed for at blive forfremmet eller et eller andet, hvor han var inde, Tom Cruise. Og ja, jeg tror, det før, altså, det tror, det for at komme ind på Top Gun skolen. skolen af, af at Tom Cruise afvist ham. Afvist ham, ja. ja. Var med til at, sørge for, at, at der lige gik, fire I don't know, fire år mere, år. før han så kom ind på den Men næste det Men det er det, der helt historisk ikke giver mening for mig, for det han nævner i filmen, at det er to år siden, at han var lærer på skolen. Nej, tre år siden, han var lærer på skolen. Det er også derfor, hun siger, eller barnet til hende her, Penny, siger, jamen du forlod os, eller du bare ikke så hende, som du gjorde for tre år siden, eller hvad men, men det er i hvert fald tre år siden, og så dog, det giver måske mening. Det ja, er tre... altså han stopper jo bare, ja, nu, nu, nu tænker stopper. jeg lige højt, det er tre år siden, han var på skolen. Han nåede hver der to måneder, så blev han fyret, på grund af sin, sin måde at gøre det på. Så for de tre år siden, der må Rooster have søgt ind, på de to måneder, han så nåede at sige nej til det, fordi ja. han ikke var klar. Og så, han, så siger de, at han smed ham tilbage fire år, hvilket giver mening af en rooster. Nu ved jeg ikke, hvor langt topgrundskolen er. Men det så det, burde ikke. han jo være på skolen nu, ved mindre han er kommet ind før. Hvis de siger, at han er fire år, altså med, at han har røvet ja, fire år tilbage, ja. så burde han jo stadigvæk være i gang. Men de siger, at de er graduates. Helt bundet. Hmm. Så han er blevet færdig. Så på en eller anden måde... Og han kender de andre, altså nogle af de andre. Lige præcis. Altså. Og han er klaskammerater med Phoenix, for eksempel, eller tidligere klaskammerater. Så på en eller anden måde, så vil mindre det er en plot hole, eller nu går vi ind i universe, det er ikke et plot hole. Det viser bare, hvor god Rooster egentlig er. Han er så god, at men man ville mene var, at han skulle bruge fire år på at komme ind på skolen igen, der brugte han kun tre år. Det kan også to bare år. være, at, at Tom Cruise, han har... Altså, han ikke har været underviser på det tidspunkt. Det kan, altså, godt, være, det kan godt være, at han bare har kunnet pille, præcis. eller har noget at sige Men vil man kun det som kaptajn? Altså, han er jo uh, like this med Iceman, jo, så. Ja. så det kan jo godt være, at han lige ja. har trukket i nogle tråde. Det, tænker, ja, er det, er det, det er ikke bare rigtigt. sådan, at hele militæret at bygget op? Siger jeg, uden at have været der. <laughs> <at, at, laughs> du i eller hvad? Man, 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 man trækker lige lidt tråde, og så uh, får man ting til at lykkes. Men, men man kan sige, at hele, hele pointen med det, det er jo, at Tom Cruise har lovet Gooses Kone, at han vil være med til at holde sønnen uden for det mm -hmm. der pilotværk ja. der, så der ikke skete det samme med ham, som der skete ved faren. Ja. Og hvilket gør, at når de allersidst aller i filmen står og skal beslutte, hvem af de her otte piloter, hvilke fire af dem, der skal afsted på den her mission, at så skal Tom Cruise jo vælge, om han vil bryde sit løfte mod More. moren, eller om han vil gøre det rigtige for sønnen. Mm. Øhm, og, og, og det, det giver jo et, et, et emotionelt øh, dilemma for Tom Cruise. Ja, for han siger jo faktisk det der med, either way, I might lose him forever. Ja, ja. altså det er ligegyldigt, hvad Tom Cruise gør i den her situation. Så enten så øh, letter han moren down, eller så er det sønnen. Mm. Altså han kan ikke gøre og noget er, rigtigt. Og moren er død, er det ikke sådan? Jo, jo, men jo. han har givet... Han, ja, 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 han har det. er jo givet det. på en ja. stødseng, ja, ja. ikke? Ja, præcis. Så, så lige meget hvad han gør, så, så er han en, en lort. <laughs> ja. Ikke? Men man kan sige det sådan omvendt set, hvis han tager ham med, så er, at, hvad kan man sige, han skaber jo også lidt i Tom Cruise's hænder, Egen kan man sige. Hænder, ja. Ja. Så kan man sige, der har han jo noget indflydelse på det. Men jeg vil give dig fuldstændig ret, Jesper, fordi det var noget af det, jeg var dybt imponeret over, ved den her film her, fordi der er en liste så lang af ting, man er dybt imponeret over, i den film her. Men noget af det, jeg var mest overrasket over, at jeg blev dybt imponeret over, det var Tom Cruise. Altså han leverer, Igen, igen, igen. Igen, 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 men, men bedre det er ikke end ikke kun har set før. Nej, overhovedet det er ikke bare, Men det er Nej. altså emotionelt. Som jeg det her. siger, han er, han er følsom, og, ja. og, og, og der er mange forskellige aspekter i det. Plus han også på en eller anden måde anerkender, at han er en gammel mand, hvilket han stort set heller aldrig nogensinde har gjort før. Nej. Altså han er den overvindelige superheld, i de sidste mange actionfilm, specifikt Mission Impossible, han har lavet de sidste mange år. Ja. Og her der er han, og, og alle piloterne bliver han kaldt, øh, ja, bedsefar og alle <laughs> mulige ting, ikke? Altså, ja. a, han anerkender, at han er en gammel mand i den film her. Øh, og, øh, og så er der jo hele, øh, hele scenen, hvor han lige får lov til at, og, at møde øh, Val Kilmer igen. Jo. Ja, Iceman. Iceman oven på hans øh, sygdom, både i virkeligheden og mm. som de så også mm. tager med i filmen. Ja. Øh, og det skulle også en en, en fantastisk en, øh, fin scene, de har givet ham der. Og at det lykkes for dem at bygge en karakter op igennem sms'er mm. og tekst på en skærm og så noget visken til sidst, altså, ja. det, det var som man tænkte han snakker næsten, altså Val Kilmer siger næsten ikke noget af den film. Nej, her. jeg læste en artikel om det, at Val Kilmer det er ikke ham der snakker det til sidst, for han kan ikke snakke, altså han kan snakke meget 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 lidt igennem sådan en han kan trykke på ja. i halsen, fordi han har haft uh, uh, throat cancer ja. Ja, fem gange eller sådan noget. Um, Nå okay, så, så det han er simpelthen dobbelt... Ja, det ja? synes jeg, læste, at de var okay. nødt til at doppe ham, fordi at, eller Rildt. det var på hans egen opfordring, han, ja. fordi det er kun hans familiemedlem, der kan forstå ham. Okay. Øhm, ja, ja, det var en fantastisk scene, det var det bare. Det, altså, det er en fuldstændig vanvittig scene. Men igen, det er også... Altså, meget af Tom Cruise. Ja, men, og de der scener der, der er vanvittige, og som, altså, det er nok egentlig for at vende tilbage til min egen pointe der, i forhold til... Altså, selvfølgelig er det her et remake, men, men den her, den gør bare det ekstra, kan man sige. Det, når der vi siger, hvad er det, de vanvittige scener, det er der hvor der er noget følelsesmæssigt på spil. Mm. Øhm, for eksempel scenen hvor at øh, Goose's søn, Rooster, Rooster han spiller øh, klaver inde på den her Butler. bar som hans far hvor at Tom Cruise han, han, bliver smidt ud, og så, står, at så går han sådan tilbage, og så står han og kigger ind ad vinduet. Hmm. Også en vanvittig stærk scene, og enorm følelsesladet scene også. Og igen, godt skuespil, som der ikke bliver gjort ret meget Tom Cruise, ja. så udstråler han bare den følelse, han har øh, som karakter på det tidspunkt. Han står med blanke øjne og nemlig, kigger ind ad vinduet. Ikke? Helt stille. Ja, og så ja. finder, observerer Observeret fra Pennys side af, ja. også er rigtig, rigtig smart. Ja. Nemlig. Øh, så, og, det, og det er alle de scener, som der ikke er med i den, Ah, nu er jeg meget hård. Men som, er måske mindre med i etteren, øhm, der eleverer den her film her. Fordi mm. men, det, her, det, kunne, det her, det kunne easy bare have været Tom Cruise og flyvemaskiner. Men, men det er ikke det, der er det bedste ved den her film her. Det er det, der er fedt ved at sidde den, inde i biografen. Den forstår, den forstår at udnytte etteren. Ja. Altså den, al det, uden, emotion, uden, alt, alt ja. det emotionelle i den her film her opstår fordi vi kender etteren ja. mm. hvis den ikke havde eksisteret så er det ikke kunne gøre det på samme måde det tror men, jeg ikke. Men, og hvilket jeg synes er godt og det er derfor det er en toer men, men også uden at det bliver sådan klichéagtigt for det kunne også lige så godt have, lige så vel have været sådan en øh, vi, vi husker tilbage på da vi var unge og, og vi fløj maskiner og vi bare sidder der og tænker jeg kunne lige så godt bare sætte et om. på øh, så, så jeg synes vi, altså det, det er en toer på den måde som du siger Jesper i forhold til at den virkelig udnytter historikken fra etteren af, øh, samtidig med, at det er en ældre og mere følelsesladet person, hvor at Maverick, eller som Cruise, han, altså, der er noget på spil for ham. Det, er ikke, det her det er ikke bare, jeg skal hoppe ind i et fly selv og, og flyve den her mission, her, som han egentlig rigtig gerne vil. Det kan ikke lade sig gøre. Han, der skal være flere med. Han skal sætte andres mennesker, andre unge menneskers liv på spil, der har en, en karriere, et liv, en familie, måske øh, på spil. Fordi hvis han kunne gøre det selv, så gjorde han det. Det er også noget, der først han siger. Hvorfor sætter I ikke bare mig i, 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 i flyet? Det her det er en, en, en suicide mission. Han, altså Tom Cruise, han er parat til at, at give sig selv ja, han, den her mission her. Wow. Han går egentlig, altså han går tager tit med den forståelse af, at han skal være teamleader, mm. hvilket han ikke skal på daværende tidspunkt. Og det er også det, der gør den sidste scene med Penny så enormt stærk og sådan igen følelsesmæssigt, fordi at de siger forventet sådan og hun ved godt, at når de siger farvel, er det ikke sikkert, at han kommer igen. Mm. Han havde lovet datteren, at, at han, jeg ved faktisk ikke, om han gør det, eller om han bare går, eller jeg kan ikke lige huske den scene helt, hvor det er, at hun han... siger til ham, at nu skal hun ikke... Uh, præcis, han må ikke, sove, men hende. jeg kan ikke huske, hvad han svarer til det. Nej, der. det kan jeg heller ikke lige huske. Øh, om, han shut om, om, ja, om, om, om han siger noget. Fordi at, at, at den forståelse mellem Maverick og Penny i deres sidste, næste sidste møde inden missionen, der er det sådan, vi ses ikke igen, mm. højst sandsynligt. Og det er også det, der, der gør scenen senere, hvor at han offrer sig selv for øh, Rooster, så meget stærkere. Mm. Altså, det, det er der, altså, det er virkelig en, en velopbygget film, der, fordi at det ene leder op til noget andet, der giver et payoff senere, i forhold til, hvad er det vores følelse i den her i det øjeblik her. Plus det, plus det er simpelt bygget op. Altså, ja. det, er jo ikke, det er jo ikke en af de her film, hvor man sidder og, og der, hvor der er så meget historie og så mange twists og turns, og det ene og det andet, så du undrer dig, hvad, hvad pokker det er, du sidder og følger med i her. Mm. Det er så simpelt, der er ikke noget at være i tvivl om, og det er også rart faktisk. Mm. Altså, jeg kan godt lide det. Og så er det her jo også på samme måde en homage til de gamle film, fordi den gør jo, altså jeg opdagede ikke noget CGI. Så selvfølgelig er der CGI i den, men de her fly, de flyver rigtigt. De her fly er med ny teknik fået monteret øh, hvad hedder de øh, hvad hedder det IMAX IMAX kamera det er faktisk ikke IMAX kamera det er, jo er det ikke no det? nej det er jo det er, det er sådan en noget for det IMAX okay. det er jo et, et, en helt specifik type ja. og den er for stor til at have okay. i det, men de fik lavet nogle kameraer igennem et eller andet selskab ja. som er IMAX kvalitet okay. så det er skudt i IMAX format okay. men det er ikke IMAX kamera men, men de her kameraer har de jo <laughs> fået, fået placeret på flyene både ja. indvendigt og udvendigt hvilket giver de her fantastiske scener. Mm. Øhm, så alt det er jo bare, det er jo lavet på den gammeldags måde. Der det det er ikke fyldt med CGI. Mm. Den er, er jo lavet til biografen. Den her film er lavet for at vise biografen. Hvilket også øhm, Tom Cruise har arbejdet meget for de sidste 3-4 år her, fordi den her film har jo været færdig over 3 år, men på grund af corona mm. er der en eller andet har de jo blevet revne i fra alle steder. Det er jo Paramount, der sådan står bag, men øh, Netflix blandt andet og andre har jo tilbudt svimlende beløber mm. for at få lov til i coronaperioden at vise Top Gun Maverick øh, på deres streamingtjenester. Ja. Øh, men Tom Cruise har været angået i det her og sagt, nej, det her det skal sat med Neme i biografen, fordi det er det, den er lavet til. Det er, den, den er, til. Det, er, den, den er det eneste crazy. sted, hvor du kan få den oplevelse, som vi har vil give med den her film. Så de har holdt på den her film i så lang tid, Paramount og Tom Cruise. Øh, og Tom Cruise, han er jo også han er jo producent på den her film, men han har jo en stor aktie i den her film. Jeg tror, han har lagt rigtig mange kroner i den her film. Nå, her. Det har han, og de har jo, så vi, jeg har jo også hørt, at alle de her unge skuespillere, der spiller øh, øh, alle piloterne i den her film, de har jo været til casting hjemme ved Tom Cruise, Af, <gård>, privat. Og... Det var det var passende, for det er jo også en flyhanker. <hælde> ja, så, ja. så altså... Han, han, var dybt investeret i den her, og, og det er klart som Cruises skyld, at vi fik den i biografen, og de har holdt på den så lang tid. Det, har, det har været vanvittigt at få den her på en streamingtjeneste. Altså, det gik ikke nogen ja, mening. skandal. Altså, det, det, det havde været det en øh, Jesper, hvor mange gange har du set den? Jeg har kun set den en gang. Du må godt have kun set den en gang. Ja. Jeg kan fortælle. Den fornøjelse fik vi ikke, da vi så den til forpremiere. Hvis du tegner ser den, ja. i hvilken som helst biograf, så er der en uh, 30 sekunders, 45 sekunders besked fra Tom Cruise. For filmen, er der det? Hvor han siger tusind tak fordi du har valgt at se den i biografen. Den her film er den film jeg har lavet som er mest skabt til til biografen. Fedt. Og vi har kæmpet en brav kamp i fire år for at få den ud og han siger faktisk this film has been decades in the making og han takker sådan en crew og alt muligt. Så der er en personlig besked Far Tom Cruise. Fedt. Hvorfor er den ikke til Ja, John, hvad er det for noget? Vi fik heller ikke at Ja. Så vi sad med telefonen frem i filmen. Ja. Og vi sad og lavede den op også. Men øhm, jeg kunne egentlig godt tænke mig at... Øh, nej, du nævner det med CGI. Ja. Ja, det er kun lige for at give dig ret. Altså, hvor er det vanvittigt at se en film i 2022, hvor... Der er ikke CGI. Det er, ja, det er der. Det er ja, der, og der Selvfølgelig er, er der det. Ja. Og når jeg sætter og ser det, det eneste, det eneste tidspunkt, hvor jeg sidder og tænker, det var måske CGI i det her, det er nogle af de her eksplosioner, når fyene eksploderer sådan lige ved siden af de andre. Der ja, ja. tænker jeg, der er nok lidt der. Ja. Men ellers så kan du ikke... Altså, du kan ikke... Okay, så, som den person i filmhulen, som er mest øh, absurd, vanvittigt vred over, når CGI bliver misbrugt. Jeg tror, at den, de tidspunkter, de har brugt CGI i... Øh, i øh, jægerflyende yeah scenerne er filler skud. Det er lige, hvis de lige skal bruge et skud ned fra op, hvor den lige passerer. Eller. De der meget simple, nemme skud, der tror jeg, at de lige har haft det CGI. Og så med silerne. Og så silerne, eksplosionerne, øh, jeg tror også rigtig meget dogfightsene er, altså ikke, ikke sådan op in the air, men jeg tror, at de har bragt nogle ting sammen, fordi nogle af ja, de, ja, de to flyvende har måske flyvet forbi hinanden yeah. med med 20 meters afstand, og så har de lige rykket dem til mm, Lige præcis. Ja. Eller der, hvor øh, for eksempel, hvor Tom, der, der er to, det ene er en af de... han skyder op imellem Hvor han skyder op imellem ja. Der jeg tænker jeg også, Tom Cruise fly udebart, fordi den, den er i, i frame, måske, eller i, i skuddet i seks frames eller sådan noget. Der tænker jeg også, det er CGI, en ting lige de smidt den der. Jeg, jeg, tænker også, at det måske er lidt risky nok lige at, at, at lave det yeah. rigtigt. Og så tænker jeg, bjerget, de flyver op af, formentlig også mm. af CGI, og det er fuldstændig vanvittigt. Men, men, at, men det er når der af. er så få ting, der er det, ja. og du sidder og kigger på det, så de få ting, der er, det lægger du altså bare ikke mærke til. <laughs> Præcis, og, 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 men det ja. men, var men, lige for at afslutte Det, det er ja, at jeg vil også sige noget, Hvor meget nemmere <laughs> det ville have været At, at, at lave det sit jeg Og billigere ja. Ja. Og, og det som Altså den almindelige filmgænger Vil være fløjtende ligeglad Det er jo sådan noget som os Altså de der som Som er virkelig glade for film Altså sådan de der Der sætter pris på Altså at Man tager ind og ser den Okay det her det er De har gjort det rigtigt Det er sådan Det er fantastisk at se og Jeg tror den, den al almindelige filmgænger Godt kan se det Ja men, men det, det så ikke at se det alligevel. Han yeah. sidder og tænker, kæft, jeg kan godt lave det her. Hvad er der foregår? Ja. Det er bare, fordi det er ægte. Yeah. Okay? <laughs> ja, men, også, men, det, men jeg tror, at en almindelig filmgænger, måske, altså sådan, der tror ikke, det ville være ødelagt det for dem, hvis det bare var et CGI-helvede. Jo. Altså se, hvor ukritisk folk er i forhold til Marvel. Ja, men det er også noget andet. <laughs> fordi at... Det er en del af hypen, det er med på. Ja, men nej. Øh, jeg har to ting. Den ene ting, der er og det var egentlig det, jeg vil sige i forhold til CGI, det du nævner, Lars, som mulig CGI, er det nemme, lige med undtagelse af eksplosion måske. Ah, eksplosioner i dag er ret nemme at lave, for jeg tænker, at der er ret meget sådan pre-build i engines, man bruger til, når man laver CGI. Jeg ved ikke en skid om det, det kan jeg bare forestille mig. de er så, blevet så flotte, at, at det, vil... Det vil, det, altså, det, det, det vil være vanvittigt ikke ja, CGI-eksplosioner ja. er blevet pænere en rigtig rigtige øh, ja. Ja. i hvert fald, det er i hvert fald pænere end CGI-røg. Ja. Er det, det er altid noget sæt. lort med Men, det, er også, ja. det, det er, det er også svært, ikke? For det er, det er lige meget. Det er bare for at sige... Det der, hvor vi er ude, at en milliard øh, partikler ikke er nok. Ja, ja præcis. <laughs> Nå, men i hvert fald, så, så altså, de har gjort det på de rigtige steder. Ja. Fordi at det er CGI, lige bortset fra flyene måske, men det, jeg tror, I har ret i, at de nok rykker dem ind øh, tættere til der på hinanden, så det kan man ikke rigtig se. Men sådan noget som bjergene, alt noget, altså statiske billeder, er vanvittigt smart at lave som CGI, fordi det er ikke svært. Altså det kan du få til at ligne virkeligheden. Problemet er, når man skal lave mennesker der skal bevæge sig. Thanos for eksempel, han er jo han er noget lortarbejde ikke? Fordi at der er så mange ting man hele tiden skal skal tage højde for og, og der er sådan en masse sådan virkelighedsting. Øh, hvis du løfter armen her, så er der skygger og folder og alt muligt pisse og lort øh, over det hele, som man bliver nødt til at kigge på. Det skal man et bjerg af et bjerg, ja, ja. Øh, og det ændrer sig ikke så meget. Så er man lavet en masse propsnæ på, hvis det, er, det skal være lidt nemmere. Øh, så, så det var den ene ting, at altså der hvor der så måske er CGI, der har de gjort det, på, altså, de har gjort det rigtigt. Altså, de har lagt det det rigtige steder. Det samme med byer og sådan noget, ved at lave baggrund og sådan noget. Det var den ene ting. Den anden ting, det er i forhold til den her snak omkring jamen, den almindelige filmgænger. Jeg tror, det har en kæmpe betydning for den almindelige filmgænger. Fordi når om 20 år, vi igen sidder og snakker, når Tom Cruise er, 80. er 80 og øh, skal på sin 8. Og rummission for at optage den, øh, den sidste... Gå, nu laver jeg situationssegnet igen, det er dumt, jeg gør det på et podcast, men... Øh, vi er anyway. Et podcast. <laughs> Hvad hedder det? Skal øh, for 8. gang skulle optage sin sidste Mission Impossible-film. Øh, så, så, så ser man stadigvæk den her film her. Mm. Fordi det er gjort practical. Der er ikke det nogen, det kommer der ikke til at ældne nej. nej, nemlig. Og, og det er det så vel, som den første ikke er. Doctor Strange, for eksempel. Øh, nej, de sidste mange øh, Marvel-film. Marvel der er ikke nogen, der ser dem til næste år. Nej. Altså, jeg, der er ikke nogen, der ser dem til efteråret. Dem, dem der har været... Ja, jo, jo, man, altså, man ser dem, men... men så, altså, lad os sige, 20, år. det gør man sgu ikke. Fordi at der er så mange film nu, så der, og de har alligevel sagt, at de dropper de der store. Der er ikke nogen, der, der kører Marvel-marathon mere. Æ, altså, og hvis de gør, så er det sådan noget, når vi skal igennem den Der, er, Jeg tror simpelthen ikke på, at der er nogen, der, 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 der tager for eksempel æ, Multiverse for Madness, eller nej, det er måske et dårligt eksempel, hvad hedder den? Et tøndels for eksempel. Der er ja. ikke nogen, der tager et og, og sætter den på igen og, og, for, altså, og tænker. Ej, jeg forstår den her om 20 år tager man den frem igen og tænker, wow, er den fra 2022 eller 2019, hvor den skulle være udgivet? Ja, jeg, jeg tror, MCU bliver et historisk som helhed. Nemlig, Og ja. den her er en historisk for sig selv. Præcis. Som en, en, en film. Ligesom man tager uh, Top Gun 1 op nu og, og tænker, hold op, det var godt nok flot, den kan vi se i dag. Ligesom man kan tage de første Star Wars-film og tænke, hold op, Alien, hold op. Alle de her, hvor der er blevet practical, den kan man tage op i dag og tænke, wow, det er godt nok flot prequel trilogien altså hvis ikke det var fordi det var Star Wars IP så var ikke nogen så dem mere fordi det ser ud af helvede til mm. øhm, i forhold til de første tre <coughs> så, så jeg, jeg, tror på at, at de har vundet noget fremtid i den her film her, ja. ved at have så meget practical det vil og, det, og og det, og det rigtig. tror jeg også den almindelige filmgænger værdsætter ja, det tror om. jeg. 20 år men jeg, jeg, tror, jeg tror sådan lige nu og her underholdning, ja, så Helt tror sikkert. jeg at, at de, de fleste vil være det vil ikke ane, om det er det ene eller det andet. Nej, nej, nej det, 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 det tror jeg også helt sikkert. Men så har altså, man nok heller ikke set den om 20 nej. år måske. Men brugen af CGI, lige for, for mit vedkommende at lukke den ned, det er, at når, når der så er CGI, så ligger du også mærke til det. Og det er jo, kan man sige, det er jo egentlig en positiv ting. Det er jo egentlig godt nok, at vi lægger mærke <laughs> til CGI. Ja, for det er nemlig en positiv ting. hvor du ikke lige prøve at sætte på, hvorfor? Netop fordi, at så får vi ligesom bevist, hvorfor er det, at practical is better. Jamen, det er fordi, at når du så bliver vant til at se ikke-CGI, og når du så får CGI, så bliver du opmærksom på, okay, vi er trods alt ikke blevet bedre endnu. Uh, nu ved jeg godt, at det er ikke der, de har lagt de største uh, penge på. Det er selvfølgelig ikke CGI, det er jo altså alt andet omkring. Så selvfølgelig er der blevet sparet lidt på CGI-fronten, som også gør, når det er, at vi har uh, hele arket, hvor de er styrtet ned, og de er på den base her, jamen der er rigtig meget af det her, det er jo selvfølgelig CGI, hele basen tror jeg er CGI, det er, de er måske optaget den en hanker, og så er resten det sat ind, øhm, det gør egentlig ikke så meget, de får dækket. det godt der grund. altså de får sørget for, at de bomber den i starten af missionen, så vi har en grund til, at hele lortet det er fyldt med røg, fordi så kan vi skjule rigtig meget af det, med noget CGI røg, øhm, men med det sagt, som en som Fucking hader Eternals for at være så dårlig uh, CGI, og nu skal vi jeg, vide, jeg, jeg har ingenting at have det i, for jeg arbejder ikke med CGI, men det er noget, der frustrerer mig, når jeg ser noget, og tænker, I skider så mange af de her film ud, I tjener så mange penge, hvorfor ikke lægge flere penge og give mere tid til de her folk, så de får lov til at lave noget, der er uh, sebart? Uh, men selvom at de lander, de styrter ned, og vi for mig godt kan se, okay, det her det er i hvert fald CGI, hvor resten det var Practical, så tog de mig ikke ud af filmen. Altså det, og det er det, der er så vigtigt for mig, det er, at de skal ikke tage mig ud af filmen. Og det gør det her ikke. Fordi det er... Fordi jeg ved... Og jeg, jeg tror, at det er, fordi jeg ved, der er en årsag til, at det halter lidt her. Pengene er blevet lagt i scenerne, vi lige kommer fra. Hvor Marvel, der er det sådan... Hvor har de sparet pengene hen? Eller hvorfor har de sparet pengene på CGI? det har de bare gjort for at spare penge, så de kan tjene endnu flere penge, når den kommer i biografen. Eller whatever. Her der er der en årsag, og så min hjerne bliver sådan, jeg accepterer det, jeg køber, hvorfor det her det er, det er øh, mindre godt CGI i forhold til, hvad vi er vant til at se. Hvor med MCU, der er det sådan, de har ikke, du har ikke givet mig en årsag til, hvorfor at kampen mod det her blæksprutte monster med et øje, ser så forfærdeligt ud, og green screen ud. Du har ikke givet mig en årsag til, at jeg skal købe, at det her det er dårlige CGI. Har du, har du set, uh, har du set uh, The Suicide Squad? Nej. Er Nej. det den nye? Ja. ja. Okay. Har du set den? Nej. Nej. Okay. Heder den, er, den, er, den, det, hedder the, er den det, den, hedder der hedder The? den, den hedder The Suicide okay, Squad, ja. Ja, ja. Den første hedder bare Suicide Squad. Er det god, dårligt CGI? Ja, altså, jeg har jo... Jeg synes jo, det er dårligt. Ja. Altså, jeg synes, det er dårligere end Marvel. Men jeg har så uh -huh. hørt andre podcasts, som synes, at det er fantastisk. Altså, The Suicide Squad. Ja. Hvor, hvor, jeg slet ikke kan se... Og nu sammenligner det også lidt, fordi at i The Suicide Squad er der også... Det går nok ikke en blæksprutte, men det er en søstjerne med et øje. Ja, det, det har der, jeg set. Der er ja. sådan noget sammenligneligt noget, ikke? Ja. Og den her store søstjerne i, i The Suicide Squad, sad jeg også bare og tænkte, jeg synes, det er altså elendigt. Mm. Jeg synes, det er elendigt, og jeg synes, uh, uh, Justice League-filmen uh, har meget... Hvad for en af dem? Uh, huh. Både den uh, theatrical version, og så den her uh, fire timers lange uh, film der kom. Altså, jeg synes, CGI i det er er, elendig. Mm. Øh, der synes jeg, Marvel gør det meget bedre. Og, og, Lige, ja, desværre, for mig er det faldet ned til det niveau der. Ja, det synes jeg ikke. Altså, Arh, det er ikke et enig Etern med dig i. Eternals synes jeg fandme var skrækkeligt at se på. De har, jeg har ikke engang opfindt som. Når de er i skibet, de har bare sådan taget en default texture, kopieret sig det ind, og så er det bare blæ. Det er sådan, det er ikke engang, så jeg, jeg, lægger, ikke mærke jeg til jeg det, det på må, samme måde, det må jeg sige. Og så også bare, det kan godt være, at jeg bare, bare er sådan... svag Marvel-fanboy-agtigt øh, det noget, det ved jeg ikke. men, men, men når jeg sætter og ser en Marvel-film, så, så generer ingen mig ikke. Nej, okay. Altså sjældent, at det gør, i hvert fald. Mm. Øh, det eneste sted, hvor jeg sådan husker, at, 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 at jeg lå mærke til, at det her, det, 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 det irriterede mig, det var uh, Chen Qi. Og ikke fordi... Jeg synes, Chen Qi er en mega fed film. Ja. Jeg elsker den første uh, to tredjedel af filmen. Jeg mm. synes virkelig, altså seriøst virkelig, den er god. Ja. Mit problem opstår, når de kommer ind i den her anden verden til sidst, og der er store kinesiske drager, der flyver rundt, mm. og, og, og vandet, ja. altså dårligt sække i vandet, og sådan altså lige præcis den slutning der, der, der sad jeg og tænkte, okay, der, der, der bomber i den lidt. Når du at... ser den næste gang, så stopper du den bare der. Æh. Nej, jeg ser jo altid alt jo. Mm. Jeg slukker aldrig på mine film. <laughs> Anbefalingen, så ser jeg og Crew med CGI-artist React. Der snakker de om netop den scene der. Okay. Og uh, jeg fik en helt anden... Uh, for jeg er enig med dig i, jeg synes, at Shang-Chi er klart en af de bedre MCU-film, der har været i, i, i noget tid. Um, og jeg synes også, at CGI den holder hele vejen igennem. Når vi så kommer til afsluttende ark, så begynder det at det helt vildt. og der er ikke, de, de selv siger, fordi de har så ham inden, der stod for det. Altså ham, okay. der er hovedperson, øh, whatever, ham, der ligesom styrer det hele. Og de har ham inden, hvor han ligesom snakker om det. Han, han, siger jo ikke på noget tidspunkt, at det her, det ikke det er, er så lort. godt. Nej. Men det, vi har lavet her, det er lort. <coughs> man, han kommer de er fyret no nu. <coughs> men han kommer med nogle gode forklaringer bag <coughs> nogle af de beslutninger, der er blevet taget. Ja. <coughs> og, og, meget af det har, har med at gøre med, at de har bygget et kæmpe sæt hvor de så er nødt til at erstatte det hele lortet i sidste ende. Og okay. det gør jo, at det bliver sådan en belysning. Så er de optaget det udenfor, men de har prøvet at dække noget af solen af, og sådan, de har kæmpet en brav kamp med belysning og sættet, som de har skulle fjerne og ændre. Og man, man sidder virkelig sådan og tænker, de har fandme ikke haft det nemt, og vi ved at forårene, i at I ikke særlig godt betalt af MCU eller af Marvel. Så man sådan, det har virkelig været en lortet opgave for jer, den scene her. Men der roser de faktisk rigtig meget, lige præcis det der vandnød fordi at de har været nødt til at opfinde noget, en ny måde at arbejde med vand med, okay. for at, at det kunne lade sig gøre. Okay. Men det skal jeg kalde om Shang-Chi og CGI. Jo, nej, men jeg kunne bare lige godt tænke mig op, bare lige at, færdiggøre CGI'en, fordi man kan sige, så nu, nu sagde eller, eller det vi begge to, der, med. Hvor, hvor, hvorfor er det godt, når man kan se det CGI? Og det, bare, bare ligesom man ikke misforstår det, du, det er ikke, altså for eksempel after credit scenen i, i, Eternals, med den der lille monster ting, der kommer ind til sidst, der, der ligner noget for Movie -maker, Altså det, det er ikke godt at man kan se det CGI for eksempel, men men det er jo også det med at man er ikke i tvivl om at Thanos er CGI, hvor man kan sige det det er godt at at det er CGI og man kan se det CGI kontra at uh, Josh Brolin han havde en maske på for eksempel, fordi mm. så kan du ikke få dit de der ansigts, øh, den der mimik øh, mm. han har der gør Thanos til til den skurk han er og noget ting så så det er egentlig på den på den måde hvor man kan sige at jamen, det er sted, hvor at, at som du nævner det der Lars, men man kan skjule nogle ting på sets ved at sætte noget røg ind, for eksempel, nu har vi en eksplosion her, eller gør nogle små ting, hvor man kan sige, jamen, lige i forhold til det med røgen, hvis det er, at man synes, det så dårligt ud, jamen, det, det gør måske ikke så meget, så tager nok ikke en ud, af, af, af filmoplevelsen, øh, fordi at, så kan man skjule, noget debris, efter eksplosion, eller hvad det nu er, man, hvorfor man nu vælger at gøre det. Øh, ja, det var egentlig bare lige det sidste, jeg vil sige, i forhold til, det med CGI. Alright. Lydbilledet, mm i den her. Nu så har vi alle tre set den i Atmos. Dolby, Atma, Dolby, Atmos, Dolby, Atmos. Så tæt på højtaleren, så nogen overhovedet kunne komme. <laughs> ja, det er. Ja, jeg, ja, jeg, ja, jeg sad på øh, en, en meget bedre række, meget bedre placering, øh, da jeg var inde og set den anden gang. Og, øh, Han laver sig en redde. Det er, er, det er vanvittigt. Det der laver en redde over i vores sofa. <laughs> ja. Og det er vanvittigt. Nej, øh, lydbilledet i den her film her, det er, altså, det, man kan ikke beskrive, hvor vanvittigt det er. Og jeg kan ikke pointere det godt nok. Hop ind og se den i biografen. Og sørg for, at du ser den, om det så er i View, eller det er Nordisk Film Biograf Odense, eller nogle andre steder i landet, Nordisk Film Biograf, så, så, gør der så sigt efter at få set den i biografen, men, men gør dig selv en tjeneste. Og sørg for, at du ser den i en sal med den mest optimale lyd overhovedet. Fordi det her, det er en biografoplevelse, du ikke vil gå glip af. Um, jeg havde en anden af min kæreste med inden og se den, og hun er normalt ikke til actionfilm, men jeg var sådan... Jeg skulle slet ikke, overtale hende, hun var bare sådan film, yes, biografen, go. Men, men det var stadigvæk det her med, jeg ved godt, at actionfilm ikke lige hendes kop til, men jeg ved, at den oplevelse, hun får inde i biografen, vil hun aldrig nogensinde have haft oplevet før. Så det, det er sådan en helt ny oplevelse. Og det kan vidderligt ikke beskrives, hvor voldsomt en fed følelse det er, når de her store fly, de blæser hen over skærmen, og du kan mærke det, og så hele salen den ryster. Øhm, så derfor så har jeg et spørgsmål til Plenum, og også gerne til jer lytter øh, lyttere derude, hvis I vil byde ind med det her. Hvordan tror I, filmoplevelsen med Top Gun bliver, når den hopper ud af biografen igen, og ryger på streaming eller på Blu-ray? Hvordan forestiller I jer, når I så ser den igen? Hvordan bliver jeres oplevelse med det? Jeg tror, det bliver ganske udmærket. Det blev aldrig nogensinde det samme, som første gang, man så den. Og vi var jo også, altså da vi havde været inde og se vi var også helt høje på den, da vi gik ud derfra, jo ikke? Mm. Altså, der var, hvis I hørte den forrige afsnit, hvor vi snakker om den, I, I kan høre på os, inden vi var inde og se den, og så da vi kom tilbage efter at have set den, at vi er, altså, ja. vi er glade, meget glade. Mm. Øhm, og... og øhm, den her film her, den er jo på alle måder skabt til biografen, så derfor får du aldrig den samme oplevelse igen. Øhm, de ved, hvor fedt de her øh, fly lyder, fordi de har jo hele den, her, øh, hele den her mission, vi ser. I det sekund, de flyver ind i kløften, til de bomber målet. Hele det stykke. Der er jo ingen baggrundsmusik på Nej, overhovedet. Det er der ikke behov for. Der er kun lyden af flyene, og pilonerne, der snakker med hinanden. Ja. Det er det eneste lyd, der er her, og det lyder awesome. Og 100%, og de har haft musik på et tidspunkt, men det er simpelthen, det bliver støj. Ja. Musikken er støj. De har valgt det, at fjerne det. Det, det er suspend, mere suspenskabende at fjerne musikken. Ja. ja. Og, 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 for, og fordi de ved, at det betyder så meget, så f, altså selvfølgelig kan du have et, et, et kæmpe fed uh, surround sound anlæg derhjemme, og det vil være fedt. Men, men de fleste mennesker, som bare leger den og streamer den på deres tv, mm altså de får absolut ikke i nærheden af det samme ud af det, som man gør ved at se en i For guds skyld, når den kommer som streaming. Køb et surround sound af den her til For guds please. skyld. Ja, please. please. <laughs> Hvis du uh, lytter til det her, og det er uh, for dig nutiden, men for os fremtiden, og du uh, sidder og overvejer, om du skal se Top Gun Maverick, for den er lige kommet på uh, Viaplay eller Netflix, eller din for uh, whatever streamingtjeneste, du bruger, og du så tænker, er det, det er onsdag aften, jeg skal lige se noget. Jeg ligger i sengen og har min øh, MacBook liggende foran mig. Jeg tror, jeg sætter For Gud at være. For ja, helvede. Ja. Øh, du har nogle, vilde, nogle, nogle gode høretelefoner, som, som lukker lyden af, som har et bas hvor der ved noget, så kan se den. Men for guds skyld... Stadigvæk være synd, også med billedet, ikke? Ja, opsøg nu at, få... Minimum. Minimum, i hvert fald lyden god, please. <laughs> men lad være med at se på din telefon. Det burde være, det burde være en, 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 crime. Jeg, jeg vil også sige, jeg, jeg, synes, det, jeg, synes, det, jeg synes, det er svært, fordi at vi sad alle tre helt ude. Altså, vi, vi kørte kørte reclinersæderne helt ned, og jeg, jeg, kom også, da jeg sådan fandt ud af, hvordan jeg kørte den ned. <laughs> øh, vi sad os helt ude på, på spidsen af, af sæderne til sidst, fordi at, der, altså, der var, det er bare suspense. Altså en time af den film er bare suspense på suspense. Ja. Så jeg, jeg, gjorde det kun, fordi vi havde øh, højtalere på venstre øre, så jeg skulle lige have givet en lille luft <laughs> til ørerne. <laughs> jeg, jeg, jeg havde ikke, jeg havde ikke, jeg, jeg har ikke forventet at leve mig så meget ind i det <coughs> til sidst, der Nej. som vi gjorde. Nej. Altså vi, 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 slog sæderne, slog benene ned, og så satte os på, på, ligesom på en gammel klap, stod helt fremme i sædet, mm. fødderne ned i jorden, og så sad man bare og gloede på det her... Øh, sindssyg øh, flykamp, der var. Altså, det var fantastisk. Og, og, det, og det kom... Det, altså det, hvis ikke man har set den biografen, når den kommer på streaming, så kan man godt stadigvæk gøre det, men, men effekten af det vil ikke være den samme. Overhovedet ikke. Fordi at det er helt klart... Altså, skuespillet og sådan noget, det, og det kan vi blive bruge lidt tid på bagefter og snakke om også, men, men altså det er jo både af lyddelen og billedet sammen, i, i samspil med hinanden... Øhm, så det er også derfor, at se den nu fra pokker i biografen jeg har fra, jeg, Når jeg sådan sidder og tænker Hvornår skulle jeg se den her Når den kommer på streaming Altså igen, jeg er ikke lige øh, Og det er lidt mærkeligt at sige Når man har et en podcast omkring film Jeg ser ikke så mange film mere, som jeg gjorde engang øhm, Så det er også det med Hvem skal jeg se den her med øh, Når den kommer på streaming Og i, i hvilket hvilke scenarie skal jeg gøre det Og der for mig der tror jeg, det bliver sådan noget The Boys' Night Out-film mm. med, med, med øl og pizza, hvor man, altså, hvor man ikke sidder og snakker samtidig, men hvor man egentlig bare nyder øh, det, man ligesom ser. Det er ikke sådan en film, jeg vil sætte på selv igen en aften, hvor jeg er alene hjemme. Øh, fordi der, der kan man sige, der har jeg ligesom haft den der wow-oplevelse. Altså nu vil jeg se andres oplevelse, hvis jeg skulle se den anden gang. Det kunne jeg forestille mig, som jeg havde det. Jeg kommer til at se den alene masser af gange. <laughs> Mm. Jeg kommer også til at se den med andre. Altså, jeg har, jeg har det jo meget sådan med film, at hvis jeg har en film, som jeg elsker, som jeg synes, at ej, så, så får jeg lyst til at vise den til andre. Yeah. Men jeg får ikke lyst til bare at anbefale den, jeg får lyst til at sidde se den. sammen med den ja. person, som jeg gerne vil vise den til. Også fordi, altså, så har man nogle venner, man ved, ham der, han kan godt lide en god gyserfilm, og ham her, han elsker actionfilm og sådan noget. Så er godt, hvis jeg har fundet en eller anden god gyserfilm, så fat i min øh, gysermakker Thomas, og så sige. Ej, kom lige hjem til mig. Jeg har lige en gyssefilm vi ja, ja. se. Og så og så elsker jeg det der med at sådan sidde spændt og vente på filmen afærdes. Ja. Nå, hvad synes du så? Hvad ja, synes for du? Var det ikke fantastisk, ikke? Ja. Og så siger han: for helvede, det var noget lort, jo." <laughs> og så blev man bare helt skuffet. <laughs> men altså, det er derfor det er vigtigt med den der liste, <laughs> liste der af <laughs> film man ja. vil vise til folk, den skal helst være meget, meget kort. <laughs> ja. Altså sådan en lille liste, men til gengæld så ved man Ja, det er spids til Det skal nok, den skal <laughs> men, nok ramme dig. Men, ja, det synes jeg var fedt. Jeg elsker at se film med andre, også. Altså ja. mange af de film jeg har set mange gange, er lige så meget fordi, at jeg har haft mulighed for at vise den til andre flere gange. Sådan. Så jeg kommer til at se den her masser af gange, men også alene. Altså det, den underholder mig så fint, og jeg har, ikke fordi jeg har det største surround sound anlæg, men jeg har en stor fladskærm, og jeg har subwoofer og surround sound derhjemme. Mm. Så altså, jeg kan godt skabe en, en god, god, oplevelse hjemme mig selv. En godkendt oplevelse. Og mørklægningsgardiner, så jeg kan... Nej, ja. Morten, vi har fået tv på værelset nu. Nå oh ja, det er rigtigt ja. Der er jo nok en skal Det sagde vi ellers vi ikke skulle have, men uh, det, nu havde vi det alligevel bare liggende på gulvet, og så tænkte vi, at vi lige godt bare hænge det op, jo. Ja. Der er ikke nogen grund til at lægge det på gulvet, jo. Og Lars ville jo ikke have det, så... Um, du nævnte noget med skuespilleren. Ja, jeg kunne bare, og det, det er ikke noget, vi skal bruge, uh, bruge sindssygt meget. Det er hvad, på. vi skal bruge den til at lægge over i, uh, hvad vi synes om den så. Ja, det kan vi godt. Skuespillet generelt set, Tom Cruise og alle skuespillerne, det altså er godt. Det er ikke, altså, det, det, det er godt. Der er en, jeg gerne vil fremhæve, og, og det er Miles Teller. Mm. Og, altså, ja, han er en fremragende skuespiller. Det, er der, det vidste ikke. vi er godt. Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Men han er skuespiller og run ja. til den her rolle her. Der jeg, synes, er ikke synes, nogen jeg, synes, jeg synes faktisk, han og Tom Cruise, de er sådan lige, hvem, oh, hvem, hvem, hvem synes jeg egentlig gør det bedst? Ja. Jeg synes, Tom Cruise han er helt deroppe. Ja. Og, og ja, og ja, altså, altså Tom Cruise, han er op til Miles Tellers niveau. Yeah, yeah, ja, ja, yeah, men altså, det. Det, ja, men ja. altså, det, ja. det ved vi godt. Så, ja, ja, sådan er det. Nej, men, <laughs> ja, altså hvis I jo egentlig... Altså med mig, fysisk så... også, fordi Miles Teller er jo en fucking høj mand, ja, ja. og Tom Cruise er ikke særlig høj. Nej, men også bare, hvis, altså, hvis, hvis man ser Miles Teller, ikke bare hans skuespil, men hvis man ser ham i sin interview, Red Carpet og sådan noget, altså han er bare en mand med masser af karisma. Ja. Yeah. Øh, altså, han er ikke... Han er en vanvittig pæn mand, det er ikke det. Men det er ikke den rolle, han spiller i den her film her. Han vinder folk med hans karisma. Lidt ligesom Goose han gør i den første. Øhm. Altså, de skal heller ikke spille den pæn. Det skulle Goose jo heller ikke. Nej, nej, præcis, præcis. Altså, det var ikke meningen. Nej, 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 nemlig. Øhm. Det skulle være et til gengæld. Ja. Og når du nu nævner skuespillere, der stikker lidt ud af den her film, er det er rigtigt Tom Cruise også. Men jeg synes også, vi skal nævne Hangman, som hedder Glenn Powell, mm. som jeg altså også synes at rigtig godt spottet. Altså, han er med et røvhul. Han ja. er så lækker, ja. ikke? og han har det her slæske smil, som man bare ved, at du bliver bare irriterende ja. hele filmen igennem, ligesom Iceman var, og i slutningen af filmen, så er det ham, der går ind og redder dagen. Mm -hmm. ikke? Men det sjove er faktisk også, fordi han er jo på mange måder Iceman, altså den her film films at Iceman, er han. Men, men han ligesom, at den her film er Top et bare bedre, der har han også Iceman, og det er ikke No Hate to Kill, man også, Nej. men stadigvæk Iceman-karakteren bedre, fordi at man sidder flere gange i den film og sådan fuck du er irriterende, men du har ret. Ja, altså, ja, sådan, det var lige det jeg skulle til at ja, sige. Ja. han har nemlig ret. Ja. ja, Du holder med ham og du holder af ham alligevel, ja. når filmen er slut. Altså, du, han er ikke, han rammer det der sweet spot, ja. hvor han er lige del irriterende og lige del. Ja. Ja. Og det jeg synes jeg lidt af manglet lidt. Altså sådan den forløsning, hvor de sådan nu de bros, you can be my wingman anytime. Ja, det kommer det sådan, sådan meget yeah. pludselig lige til. Så sidst, nu de venner, Nå, okay, men han er stadig et fucking røvhul. Altså, sådan, hvor her, her... her, der arbejder det ligesom stille og ja. roligt gennem filmen til at vende til det positive. Præcis. Jeg, præcis. han skal også lige nævnes, synes jeg. Ja, ja men, og, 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 i, princippet synes jeg, at man kunne nævne dem alle sammen. Altså de der lidt mere prominente karakterer. For der er også nogle af dem, de spiller rigtig godt, det er ikke det. Der er ikke nogen, der spiller dårligt, men man kan sige, der, der er nogle af de andre piloter, de, de går sådan lidt mere i baggrunden, kan man sige. Ja. Så det skal. Altså, nej, man, kan ja, bare, ja. man kan bare sige, at den, den er bare, filmen er generelt bare godt castet. Ja, ja. ja. Altså, ja nemlig. Øhm, men ja, det er nu bare vil sige, det var, at hvis der, Altså hvis der er nogen, der har nogle bud på, hvis der er uenige med, at Miles Teller, han er skabt til den her rolle her, som Guses søn, udseendsmæssigt, karaktermæssigt i filmen, så skriv det i kommentarfeltet på YouTube under den her. Hvis der er nogen, der kunne se nogle andre skuespillere i den rolle, kunne egentlig godt tænke mig at vide det, fordi jeg synes, ja. det er meget spændende, fordi at det, det, der er svært ved sådan nogle film her, og især en film, nu jeg, jeg var ikke den største Top Gun-fan øh, øh, før, før nu. Og, øh, og, jeg troede, det var meget kontroversielt, så var bare alle overhovedet ikke kan lide itteren, eller i hvert fald alle synes, at det var også meget over det. Var. Jamen det er sjovt, alle er sådan enige om, at alle tror, har jo genset den, ja, og alle var ja. sådan, Nå, den er jo faktisk ikke sådan, den er jo ikke mega god. Nej, <laughs> altså, så, nej, og, så, for... og så er alle gået i biografen, men, <laughs> okay, det bliver sikkert meget hyggeligt, og så er de blevet <laughs> lige taget i røven gang. Ikke? <laughs> nej, men jeg synes egentlig, det er interessant ikke, fordi du kommer fra noget, noget source material, som, altså, som folk elsker, nogle karakterer, som er enormt ikoniske og sådan noget. Hvem i alverden får man til at, at, at hamle op med det? Det, det lykkes her. Og de, og, de, og de finder skuespilleren i Miles Teller, der gør det, i ham, der spiller uh, Hangman øh, sådan altså nogle ting. Det gør de virkelig godt. Og det, og det er jo også imponerende, ja. netop fordi, at Eddons bundessens er alle de her hyggelige karakterer, der mm. er, som man elsker og holder af. Hvis de ikke havde været der, hvis det havde været nogle lorte så havde den jo sugt. Altså, ja. mm. øh, og så laver de en to her, hvor de gør, efter min mening, alle punkterne bedre, og så kaster de noget, som bare, hvor det bare lykkes. Ja, så, altså det, Jeg synes, det er imponerende på alle mulige måder. Og så, Øhm, med hensyn til, til, den her slutning her, den her øh, fighte som på en måde lidt slutter, hvor man sådan lidt tænker, filmen er lige ved at stoppe her. Mm. Der snakker vi om, hvor Tom Cruise er styrtet ned, står mm. ude på isen, helikopteren kommer, og jeg sad, altså, jeg kan huske, da jeg sad i programmet, jeg bare tænkte, skyd ham, skyd ham, dræb Tom Cruise, gør det nu. Det kunne være, altså, det kunne være det vildeste shit, hvis de havde gjort det. Ja. Altså, jeg, jeg synes, det havde været Awesome, hvis de havde dræbt ham, og filmen var sluttet af med begravelsen, og alle folk havde stået og sagt, det var bare fantastisk osv. så videre. jeg hvor, en kommentar hvor, hvor, mange, hvor mange, gange når... hvad Det var bare fordi, jeg sagde til Lars fem gange eller sådan noget. Jeg plejer nogle gange at, at, være sådan lidt heldig med, hvad der kommer til, altså forudsige ting, der kommer til at ske. Jeg siger til Lars, inden, inden, det der sker, altså i den sidste kamp, tror vi på det tidspunkt, det her, det er The Dark Knight Rises. Batman, der flyver ja. med bomben, springer. Han kunne muligt være nået at forsvinde. Efter begravelsen, så tager Alfred til det tidligere opsatte feriedestination, hvor han drikker sin et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det er. Og så sidder Bruce og, hvad hedder hun, uh, Catwoman, måske jeg ikke lige kan huske, hvad hun hedder lige nu. Ja, det sidder de på tungen. Det er pisselig gyldigt. Og så sidder de der. Jeg var bare sådan, det er det, de gør. Så du, tænkte, du tænkte, de slog ham ihjel? Nej, ja, ja, og, så, og så de... ikke gjorde det alligevel. Og så jeg ikke gjorde det alligevel. Præcis, fordi at, at Maverick, han er manden, der ikke kan dø. Altså, hvis han skulle have været død af den naturlige årsager, så skulle han have været død for 30 år siden. Så, så derfor, så det, det jeg forestillede mig, det var, at han laver det der vanvittige lækre move. Bum! Slut. Altså, så går den i sort. Ja. Øh, og så klipper man over til, at man ser nogle reaktionsbilleder, begravelse, og så vender man tilbage til, at, hvad hedder han, rooster tager hen til et eller andet sted at mødes. Sted mødes ja. og så, eller ikke, der er ikke mødes med ham, men bare tager et eller andet sted hen, og så ser han Maverick med... Ah, jeg et eller andet. Ja, et eller andet sted ja. på den måde. Ja. Lidt ligesom i The Dark Knight. Fordi at jeg var nemlig sådan, da det her, det her det skete, var sådan, stop. Så kom der lidt mere, okay, nu slutter den. Og jeg var sådan lidt, nu trækker jeg den for langt, nu synes jeg, at det begynder at blive lidt ærgerligt, lidt dårligt i forhold til resten af filmen, men så men, vender det den jo rent men faktisk. Men så over... Altså, og det er så det... Lige præcis ja. det, jeg vil gå hen i. Altså, jeg sad og tænkte, det her det vil være den fedeste slutning ever, fordi de så sjældent gør det. Altså, mm. det er sjældent, du ser en stor hollywood blockbuster, hvor de faktisk, nu slutter vi. Nu dræber vi hovedpersonen. Altså, mm. jeg vil ønske, det skete noget oftere. Men det gjorde det ikke. Og den her gang, der havde jeg bare siddet og tænkt, det her, det er en oplagt slutning. Ja. Men det gør de ikke. Og så trækker de den. Lige 20 minutter mere næsten. Men på de der 20 minutter, der når det bare at vende mig tilbage. Fuldstændig altså, jeg sidder bare, da jeg går ud og og tænker, okay, det var godt, de gjorde det der. Ja, ja. Og det, jeg, jeg vil det, gerne have de sidste 20 minutter med. Og det giver, det giver noget til filmen, vi ikke vidste, på det daværende ja. tidspunkt, vi manglede. Ja. Og det er det der sammenspil, broderskab, far ja. sønskab, venskab, mellem øh, Rooster og Maverick. Altså, og Hangmans return. Ja, men jeg, jeg tænker mere sådan, at, at det der sådan øh, kammeratskab, altså vi får lov til at se Goose og Maverick igen mm. sidde sammen i, i den samme flyver en gang til. Jus altså bare rooster den her gang. Ja, ja. Og det var sådan. Hvis den scene ikke havde været her, så havde jeg ikke manglet det. Men fordi jeg fik det, så var jeg sådan det vidste, var jeg klar over. At jeg faktisk manglede den film her. Du du, du fik desserten også. Jeg fik ja. desserten ja. ja, jeg jeg jeg, jeg var, sagde jo jeg flere var gange ikke. i sidste afsnit ja, ja. Det der med at det er sådan free course meal. Ja. Altså det var i forhold til biografoplevelsen, men ja. det er også den her den film også det sådan ja. hvor hvis ikke vi havde fået det sidste med, så ville vi godt kunne tænke os til slutningen, altså at okay, nu nej, det altså, måske være død, ikke? Men altså det jeg synes det giver, det er at det det færdiggør den historiefortælling, de fortæller Wow, det var en mærkelig måde at sige det på. De færdiggør den historie, de fortæller den her film med. Super på hinanden, eller ikke super på hinanden, men altså. Hvad kan man sige? Rooster, Super Maverick. Der er en grund til, at Maverick han har valgt de ting, og han kan ikke rigtig fortælle det. Og deres forhold det bygger sig, da de er ude og spille det her vanvittigheds-strandvolleyball. Øh, ikke volleyball, hvad amerikansk er det? amerikansk fodbold. Amerikansk fodbold. Med to fodbold? Det. Ja, ja, det var det, var det her yes. Og så får vi det, er, lige, det er jo så, Top Gun tog, jo. Ja, det er det. Så, så, og så får vi lige konklusionen på, på deres karakterark til sidst, mm. hvor hvis ikke de der havde givet os det, så havde man, som du siger, man måske ikke savnet det, for man ikke, fordi man ikke, altså fra etteren af, der er det bare det. Mm. Øhm, men man får, man får lige slutningen på det med. Så det vil også sige, at der skal ikke komme en træer nu. Fordi at nu, nu er der ligesom, nu, nu hygger de, nu er han Parby Maverick, <laughs> og øh, over for, øh, rooster her, og, øh, og, og nu skal de bare hygge sig. Ja. Det er ikke det, der kommer til at ske, men, men de har ligesom lukket den historie nu. Og det er jo så tit, når vi ser de her film her, hvor de lige trækker den, og hvor de lige skal have en ekstra kampscene med, ja, sådan noget, hvor det netop bliver for meget. Mm. Hvor man sidder bagefter og tænker, ja, den film kunne godt have været et kvarter kortere, eller et eller andet, ikke? Mm. Men det går du bare ikke her. Nej, og det jeg tror rigtig meget ligger i, at vi ser, vi ser sådan det der body relationship imellem uh, Rooster og Maverick. Men det sjove er, og nu tager jeg lige den, for at der er ikke nogen, der er ude der på at skrive det i kommentarfeltet, men det kunne man jo Nu ikke... må man selvfølgelig meget gerne jeg vil bare gentage Larsen. <laughs> men, noget af det, som, som, øh, som hvis man skal være objektiv og, og, se kritisk på filmen, så det her ark, vi snakker om, de her 20 minutter, kvarters 20 minutters tid, det, giver ingenting til historien. Vi ender da sam præcis samme sted, som vi gjorde før. Der er ikke noget, som helst ville være anderledes, hvis de var kommet hjem, begge to, øh, og ikke var skudt ned, og havde hele det her. Fordi, forholdet mellem Rooster og Maverick, men det er stadigvæk reddet. Han valgte ham, til at komme med på holdet. Han viste, over, altså Rooster viste over for Maverick, at han er god nok. Maverick så, at Rooster er god nok. Så den får vi bundet en sløjf på der. så, så de når begge to sikkert hjem. Der er ikke nogen, der dør undervejs. Der er ikke en, en mission lykkes. Det var ikke, fordi de skulle tilbage og så smide bum i manuelt eller, eller andet. Så på den måde kan jeg sagtens se, at hvis man skal være objektiv og sige, det var jo unødvendigt, så, så kan jeg sagtens se objektivt set, ja, altså det giver os ikke noget handlingsmæssigt. Men det, det giver os, det er netop, som du siger, Morten, det er desserten. Det var, vi var ikke klar over, at vi havde behov for den her creme -brille. men det er sgu lækkert at få den. Vil jeg havde ikke hvorfor for den, men det var virkelig lækkert at få den. Ja. Og den bevarede spændingen også den sidste halv. Altså, missionen var spændende, men det var stadigvæk spændende. Og den havde nogle af filmens sjoveste øjeblikke. Mm. Det er, når de sidder i cockpit, de ja. to. Altså, ja, jeg ja, selv anden gang, der sad jeg sådan og... Nu kommer det. <laughs> øhm. Kig over på en anden, vej, jeg Men skal vi... Øh... Ja, må jeg, må jeg starte? Du må gerne. Fordi at øh, vores rangering, den går jo som altid, skal den glemmes, øh, som VHS-bånd op på loftet, skal man bare streame den. Skal den købes på Blu-ray, eller skal den i Hall of, Hall of Fame? Der er en ting, jeg ikke har sagt endnu, som jeg egentlig godt kunne tænke mig og sådan at, at, at runde min vurdering af med, eller starte start min vurdering med mm. at sige, og det er, hvorfor forskellen på Top Gun 1 og Top Gun 2, Top Gun Maverick, whatever, forskellen på de to film, og så, hvorfor jeg tror, at 1'eren har, eller og havde, den status, den, den var. Fordi at... Vi har snakket det mange gange i afsnittet her. Og det var et den manglede handling, to den her handling. Og jeg tror lige præcis, måske det derfor, at nogen de ser den som den kul film, er og har været i mange år, og stadigvæk er. Og det, det, er måske fordi, det er mere sådan et... Det er ikke en film. Det er en fiktiv dokumentar. Og ja, det er et indblik i Top Gun skolen. Så den handling, der ikke er, er fordi, at vi, vi får bare lov til at stå ude på den anden side af vinduet og kigge ind. Ja, vi observerer bare. Vi observerer bare. Så når den her pludselige dogfight øh, kommer til sidste film, nu kan jeg ikke huske den helt præcis, for jeg så den nemlig ikke op til den, til den nye, øh, så, så, så så grunden til, at det virker forvirrende for os, og totalt sådan, hvad fanden er der lige, der foregår nu, det er fordi, det er, også, det er også sådan, det er. Altså, det er forvirrende, Malbøs, så vi har de her nye øh, Top -gun piloter der skal ud, og hvem er fjenden, hvem er ven hvem kommer hjem, hvem kommer ikke hjem Så, og jeg, jeg, jeg forstår mig at det er det der har resoneret rigtig meget ved nogen mm. øh, og ved rigtig mange, ikke bare nogen men ved rigtig mange, hvor jeg tror at vi, har, at vi får en ny generation nu, ikke af ikke af unge mennesker men, men der ligesom siger, okay men hvis vi skal lave en ny Top Gun der ikke bare er Top Gun remake så skal, så, skal, vi have det, nogen har efterspurgt, vi skal have den der handling der. Vi, skal, vi skal hjælpes lidt mere. Når der vi har dogfejsen til sidst, så skal det være meget tydeligt, hvem er fjende, hvem er ven. Okay, de har nogle avancerede, øh, meget mere avancerede fly, de har de her næsten Star Wars lignende dragter på. Øh, øh, hvad hedder det? Og så gør vi det meget tydeligt der. Det er ligesom for mig, de to forskelle på de to film. Jeg kan bare personligt bedre lide den der handling som jeg føler, at toren har, meget mere end 1'eren. Mm. Øhm, og jeg har, nu har vi ikke været ret hårde ved den her film her, og det er også fordi, jeg føler ikke, jeg har det så meget hårdt at sige om, mm. fordi at, hvad er det her? Det er en actionfilm. Er det her årets bedste actionfilm? Ja, yeah, det kunne det måske godt være. Nu har vi ikke set dem alle sammen, øhm, og vi er kun halvvejs igennem året, men jeg er ret sikker på, at det, her, det bliver en top 3. Ren dyrket action for mange. Ja. Så derfor så har jeg også svært ved at sige, at den ikke skal i Hall of Fame øh, for mig. Og det, handler, og det har vi sagt tusind gange. Hvis der er nogle nye lyttere, der bare så tænker, hvad for det kan det være en Hall of Fame, man? What? Det af, morgen. Så det er også vigtigt at sige, at, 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 grunden til, at vi ikke giver den 8 ud af 10, 10 ud af 10 uh, talvurdering, det, det, er fordi, det handler lige så meget om vores oplevelse. Jeg har set den her film en gang. Hvis jeg skulle give den her et, et hardcore tal og sige, hvis du spørger mig om 20 år, så giver jeg den stadigvæk samtaler, så skulle jeg se den nogle flere gange. Jeg har set den her en gang, jeg har set den i den største sal, det er den største, ikke? Største sal i en ny biograf, og selvfølgelig også påvirket af det er forpremieren, når vi interviewer folk til højre og venstre, og vi er med i et event, et event øh, og, og, og sidder med nye, lyd, nye sæder, øh, nyt billede, nyt, nyt alt. Øh, selvfølgelig påvirket af det. Ny dame! Nej. Øh, Gammel dame. Om i hvert fald 12 timer eller. end mig. Nå, men anyway. <laughs> oh. øhm, okay. Altså selvfølgelig påvirker det, det er også min oplevelse af filmen. Øhm, men, når det så er sagt, nu har jeg sagt alle mine bias'er. For mig er det en Hall of Fame. Det kan faktisk godt være, at vi fremadrettet skal også introducere serien, for nu er vi Danmarks Mest Visuelle Podcast. Øhm, at vi introducerer, eller i hvert fald lige præsenterer for, for lytterne, hvordan har man set filmen? Altså, hvad var omstændighederne? Ja. Og så kunne man jo faktisk godt tage det ind som et punkt og sige, hvad kunne jeg personligt have gjort anderledes, for at den her film måske havde en større impact på mig? Eller modsat, hvad kunne jeg have gjort, for at gøre det værre? Hvad kunne biografen have gjort? Jeg så filmen med slukket lyd. Hvad <lorten> lort til filmen? <lorten> Kom det, det er ligesom, de har flyttet sig ikke noget. Der kunne biografen, <lorten> hvad kunne biografen have gjort? Ja, det kan jeg lytte i sidste episode. Hmm. Men øhm, jeg, vil, jeg, jeg giver dig fuldstændig ret øh, i alt, hvad du siger, Morten. Øhm, jeg vil sige, at for at vende tilbage til noget det, du nævnte, Jesper, det her med, at den her film vil nemt være en film, man har på sin liste af de her film, vil jeg gerne se med folk, for at se, hvad folk reagerer til den. Fordi det var derfor, jeg tog en anden med ind og se den. Det var simpelthen for at give hende den oplevelse, og også for at se hendes reaktion på sådan en type biografoplevelse. Og, og Nannas værktrækning var flere gange, særligt et tidspunkt, helt op, altså sådan... Højtorkalt. Nå, ja, det var måske det modsatte af mig. Jeg var jo sådan, når der lige var tid til at puste ud. Men hun Nå. var simpelthen, hun hyperventilerede. Ja, så. altså, når hun, i de der scener der, ja. hvor der var fuld smæk på, hvor der sådan var sig. tænkt ja. på spil, der kører, altså, og det er ikke noget, jeg siger for sjov, hun hyperventilerede. Altså, jeg kunne høre det, jeg var sådan, og altså, så havde jeg tænkt, der sker to ting nu. Enten så har hun den vildeste biografoplevelse, eller så dør hun lige med lidt. mm. det. <laughs> hvad, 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 hvad en oplevelse. hvad var det så? Ja, nu øh, der er der på. Nej, okay. <laughs> <laughs> øhm, skal jeg elsker dig. Øhm, hvad hedder det? Og jeg, vil give det fuldstændig ret. Og jeg giver, jeg, giver den også Hall of Fame med pizza og øl og surround sound anlæg og det hele. og for lige at lave en sidste sløjfe på det hele. Grunden kalder den for Top Gun 3, det har ikke noget at gøre med Top Gun, og det har ikke noget at gøre med det spil, der kom tilbage i et par år efter 80'erne, eller filmens første film udkom, som er toren, som ikke er toren. Ja, lige meget. Men det er fordi, at den her film her, den gør det, som rigtig mange af de her type film ikke gør. Altså sådan Force Awakens, uh, Halloween. Halloween er faktisk et rigtig godt eksempel. 78, Mark Myers gør det her. Tiden står åbenbart bare fucking stille i et 50 år, og så sker der noget. Men her, der, der, der er der sket noget. Penny, men hvem fanden er Penny? Og øh, Nana, hun venter rundt og spurgte, hun var med i den første film, var hun ikke? Nej, det var hun nemlig ikke. Hun Ej, er hun blev også nævnt. ny. Hun bliver nævnt, men, men hendes navn bliver ja, nævnt. hendes navn bliver nævnt, men de har en relation, ja. der de snakker som om, at vi er med på, at han forlod hende. De snakker som om, at der har været en tor, der er det træerne. Og det, det er en ting, som jeg synes ikke, at filmene, de type film her, Lost, uh, hvad hedder den uh, Jurassic World, uh, og Halloween særligt, gør særlig godt. De glemmer, og der er så altså gået tid. Hvorfor ikke, lad der være sket noget tid, The Texas Chainsaw og Massacre, den seneste på Netflix, gør også præcis det samme. Tiden er bare stået helt, fuldstændig fucking stille, og det gør filmskaberne, fordi de er bange for, at, Ah, du ved, så kan de ikke følge med. Så lad os bare lade det være en direkte fortællelse. Men her der er din de bracer, de der er gået 30 år. Han har jo levet 30 år. Så der er der nogle ting, som serien ikke ved noget om. Og de må gætte sig til at få at vide lidt løbende hen ad vejen. Hvem er Penny helt præcis? Hvordan er deres forhold? Hun har en datter. Er det hans? Nej, det er ikke hans. Du ved, alle de her ting her. Og det gør bare... Det er faktisk igennem hele filmen lige præcis, som du siger præcis. Ja. ja. Og det gør bare, at det her det føles faktisk som en træer mere end det føles som en tor. Ja, man kan, godt, den få, den man kan godt, selv skabe sig billederne af en toer, ja, der har præcis. kørt, hvor han har egentlig var inde og var for hård og blev smidt ud. Og, ja. Præcis. Så vi har, vi har ikke, behov for at få toren. Så det er bare sådan UG kryds og slange, hvordan man laver sådan en type film her og, og samler op 30 år efter, hvor det ikke bare er sådan, ja, han blev færdig som Top Gun, og så har han bare flået fly <laughs> indtil nu. Du ved, han har faktisk været tilbage på skolen og sådan. Han har et liv, vi ikke har været vidne med til. et forskningsprojekt nu og sådan noget. Præcis. Ja. Nå Jesper. Jeg giver en Hall of Fame. Du giver en Hall of Fame. Jeg gik lige op for mig, da du sagde det. Det her det er jo første gang, jeg skal, jeg skal rate noget i jeres system her. Nå, du har altid været med i sådan nogle konceptepisoder. Ja, jeg har, ikke, jeg har, ikke, været med i, at at skulle anmelde. Øhm. Så tre stjerner. Man, kan, man, kan man, man kan jo sige, at jeg system er lidt anderledes end, end hvad man normalt plejer at gøre når man anmelder. Og jeg kan heller ikke gøre andet end at sætte den i Hall of Fame som min oplevelse af den som en biograffilm. Fordi at som vi har snakket om flere gange, havde jeg set den for første gang ved at streame den på Blockbuster eller et eller andet hjemme i min stue. Jeg har stadigvæk synes det var en mega fed film. Jeg er stadigvæk rated den højt, mm. men den får lige det sidste boost her ved at have set den i biografen. 100 øh, Altså Hall of Fame 100 øh, Køben Køb den på Blu-ray også 100 for det er det jeg kommer <laughs> til at gøre jo. <laughs> ja. det, det er jo det er jo eller på 4K. Ja. ja. Altså det skulle, være, det skulle være det højeste af det man kan gøre ikke? Altså der er jo rimelige fritøjler. Ja. ja. Så altså topkard her til top Gun. Ja. 100 ja. Vi er filmhulen. What's med Jesper Biggemose Iversen. What? Med bindestreg. Med bindestreg. Vi kunne rigtig godt tænke os at høre jer derude. Så måden I skriver til os på, i forbindelse med den her film her. Vi vil også gerne høre fra jer på alle mulige andre måder. Men lige specifikt i forhold til den her film her. Hop ind på YouTube. Søg filmhulen. Find afsnittet her, det kommer til at hedde noget med Top Gun Maverick, med Jesper Birke Mose, Iversen. Hop ned i kommentarfeltet og skriv både, hvad I synes, men, men også gerne nogle kommentarer til, hvad I har hørt os sige. Er I enige? Er I uenige? Og måske vigtigst af alt, hvorfor? Ja. Så det ikke bare bliver drenge i lort. Det ved vi godt, vi er. Skriv hvorfor. Vi har aldrig sagt, at vi ikke er i lort. Nej. Skriv, skriv, hvorfor, og, og, hvad er det ved den her film? Er. For vi vil godt tænke at få no, noget, et bredere perspektiv på det. Og det er derfor, vi har Jesper inde. Vi vil lige så godt bare snakke om det selv. Jeg er bare ærgerlig, at vi var så enige i sig. Ja. <laughs> ja. Men, vi var lidt og uenige om at sige CGI, men yeah. det var engang den film her. Ja. men men, men, men en, en, en god film er nogle gange også bare en god film. <laughs> det kunne være, det kunne være at vi skulle lave en episode om Shang-Chi eller Eternals. Ja, ja. gerne. Ja. Ja, altså, vi, vi, skal, vi skal lave noget follow-up på noget Marvel på et tidspunkt. Yeah. Det har vi lavet hænge lidt i noget tid nu. Også fordi der er sket meget. Der tror jeg absolut også, at jeg er meget mere fanboy, end, end I andre er. Jamen, vi, vi elsker også de film. Det gør vi. Men, men altså, jeg tror bare, at vi også... Jeg er personligt nået til et punkt, hvor, hvor det nu er det bare blevet... Jeg følger med en fed, filmserie. Nu, jeg ikke... Nej, men jeg følger med en tv-serie. Føler sig sammen om. Ja, altså, og, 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 jeg er all in for det. Mm. Det er ikke det, det skal handle om. <laughs> Vi ja, er Danmarks ja, vise ja, jeg Visuelle Podcast. Vi er Instagram og TikTok og Facebook og alt muligt. Nu har jeg sagt det igen. Jeg sagde det også til at starte med. Og folk har alligevel slukket nu med undtagelse af Jesper og Martin, højst sandsynligt. Hvis der er andre derude, der stadigvæk lytter med på det her tidspunkt her i afsnittet, Hisse Simon, øh, hvis du lytter med, vil du så ikke lige skrive ind på YouTube? Skriv det ind på YouTube. <laughs> Runner, Simon. Runner, Simon. Kan vi yeah, yeah, get some F's in the chat for Simon? Yeah. <laughs> <laughs> Nå, så øh, ja, vi, vi hedder Filmhulen andre steder, og <clears throat> hvis man lytter til vores podcast på YouTube, så er vi jo også på alle podcast-platforme, i hvert fald ved, vi kender til. Så hvis man kunne tænke os... Kø kun tænk sig at lytte til os. Morten Ja, jeg skal se Klokken er mange, og puha. Så hop ind på dit foretrukne podcast medie og søg filmhulen, så ligger vores podcast der. Et af Jesper Birke Mås, Iversen. Tak, fordi du ville være med. Det vil jeg rigtig gerne. Og som i alle gode marvel film, <laughs> hvor man blev siddende helt til aller, når det sidste rulletekst, der er kørt, og der til sidst står Jesper Birkemose Iversen Will, will, return. return. Og oh, i James Bond film. Også Bond. They did it before Marvel, you know. <laughs> <laughs> det var alt for dagens afsnit. Hej, hej.